Du lytter til Radio 24/7 til programmet Center for Vild Analyse, hvor vi i dag snakker om begyndelser. Og det passer så meget fint med, at vi begynder med en ny begyndelse i vores læseklub, Det Døde Ord, nemlig et forord til et af filosofihistoriens virkelig tunge værker, nemlig Hegels Åndens Fænomenologi. Måske vi simpelthen bare skal starte denne begyndelse med begyndelsen, nemlig at læse den første sætning op. Hegel skriver: en forfatter benytter sædvanligvis det forord, der indleder hans skrift, til at fortælle, hvad der er hans hensigt. Se, den tekst, som vi lige er blevet færdige med at snakke om i læseklubben Det Døde Ord, nemlig Platons Phaedrus, som I måske husker, vi var også meget begejstrede for begyndelsen dengang. Dengang kunne begyndelsen simpelthen summeres op til et hej Phaedrus. Altså, ja. der er virkelig... hvor kommer du fra? Hvor skal du hen? Ja, hej Phaedrus, hvordan går det? Eller, altså, der er ikke, ikke andet end, at to mennesker mødes, den ene siger hej. Så er scenen sat, så er vi i gang, de kan snakke sammen, så kan dialogen udvikle sig. Der er så minimal en begyndelse, som man næsten kan forestille sig på færre i lige præcis i Platons Phaedrus. Her hos Hegel, der starter han i det fuldstændig abstrakte metaplan og overvejer, hvad det overhovedet vil sige at begynde et forord i sit eget forord til sit eget store værk. Og det er selvfølgelig et af de gamle begyndelsestrik, altså det er den der med at sige, nu skal jeg begynde den her bog. Hvordan gør man egentlig det? Jeg tror, jeg starter med at snakke lidt om, hvordan man egentlig overhovedet begynder. Det er næsten lidt ligesom Jørgen Leth, som vi hørte i starten. Jeg kan ikke finde ud af at begynde. Hvordan skal jeg begynde? Og så videre. Lige præcis. Hvis vi så bare sådan skal prøve at indkredse, hvad det er, Hegel vil sige med den her begyndelse, så er det lige præcis, at den måde at begynde på, som tit og ofte vil være... den gængse, det som man sådan kunne forvente er sådan et forord til et skrift, på mange måder er fuldstændig filosofisk forkert. Altså der er simpelthen, der tit og ofte begynder filosofiske skrifter, nemlig med at forklare, det her det er temaet, det er hvad jeg har tænkt mig at skrive noget om. Eventuelt så siger man også, der er andre, der har behandlet det før, og de mente sådan og sådan, og det jeg mener er sådan og sådan. Ja, og de tog fejl, fordi jeg mener noget andet. Men altså selve det at starte med at deklarere, hvad det er, det hele handler om, er i virkeligheden, siger Hegel, en filosofisk katastrofe. Altså det er at slå tanken ihjel fra starten. Han sammenligner det ret fint med anatomien, som hvis man forestiller sig, at nogen startede med at sige, at anatomien handler om... lægemet, uden at det er i gang. Altså anatomien, der beskriver man, hvad menneskekroppen består af, muskler, knogler, sener osv. Hvis man forestiller sig, at en starter sin bog om anatomi med at skrive noget sådan, så ved enhver, der læser bogen med det samme, at det er selvfølgelig ikke selve sagen, at vi får at vide, at bogen handler om kød, knogler og sener osv. Hvorimod, hvis man starter en filosofisk afhandling med at sige, det her, det handler om ånd, Gud og begyndelser, lad os sige, at det var det, man startede med at sige, så har man allerede en fornemmelse af, at man faktisk ved, hvad det var, der var hele sagen. Altså, der er det problem for filosofien, som også er den store styrke, at den bevæger sig i de her helt abstrakte termer, som man kan deklarere. Man kan sige med det samme, begyndelsen er for eksempel det, Gud gjorde, dengang universet startede. Eller man kan sige det ret kort. Men hvis man ifølge Hegel bare siger det kort på den måde, og så nu vil jeg så bevise, hvorfor det forholder sig sådan, så har man fuldstændig ødelagt det, der i det hele taget var pointen. Så det, som filosofien skal gøre, det, som den kan gøre, det, som den gør bedst, er at udvikle tænkningen, at lade tænkningen fremtræde i og med, at der skrives og tænkes. Jeg tror, en god måde at forstå det, som Hegel peger på her, det er ved at sammenligne filosofien med en god vits. Altså, man kan ikke starte en fortælling af en vits med pointen. Man kan ikke sige, nu vil jeg fortælle en racistisk vittighed, eller nu vil jeg sige en vittighed om, hvorfor kvinder er mærkelige, eller hvad nu end ellers. Altså, så ødelægger man det hele. Man bliver nødt til at placere pointen, vitsen i vitsen, i slutningen, eller lige på det rette sted i fortællingen. Ellers så kommer den simpelthen ikke rigtigt frem, så bliver det ikke
så bliver det ikke sjovt, men det bliver heller ikke sandt. Og det er det samme, som gør sig gældende for filosofien. Hvis man kommer for hurtigt til sandheden, så kommer man aldrig til sandheden. Det er virkelig det, som er projektet, eller det, der er pointen her. Så man kan ikke bare skynde sig ind i filosofien. Man bliver nødt til at udvikle den, tænke den med, og så lade den ramme på det helt rette sted. Man kan forestille sig, hvis Hegel skulle have skrevet et abstract til sin bog, som man jo gør i dag i filosofien, i fagfilosofien. Det vil sige, at hver gang man udgiver en artikel eller et værk eller et eller andet, skal der lige være et abstract i starten og nogle keywords, sådan så man kan se, hvad det handler om, sådan så man ikke behøver at læse det i virkeligheden. Ja, forskningsprojekter i dag skal jo kunne beskrives på forhånd. Altså, man ansøger om netop at gøre det. Jeg vil lave et forskningsprojekt, der handler om ånd og Gud og begyndelser. Og jeg har de og de idéer, og det skal udfoldes på den og den måde. Det vil helt sige, det er fuldstændig meningsløst. Ja, og resultatet bliver det og det og det. Ja, resultatet vil blive det og det. Altså, det er jo, hvorfor i alverden så lave det? Det er meget, det er også, for nu at vende tilbage til temaet, altså det er en frygtelig form for institutionaliseret tyvstart, vi har at gøre med der, ikke? Altså det er virkelig en måde at sørge for, at der aldrig nogensinde bliver tænkt. Man kan næsten kalde det en tyvslutning, altså i og med, at man har resultatet liggende på bordet her. Ja, det... Ja. Men hvis vi kigger lidt længere hen i dagens tekst, så er der et par andre fine bemærkninger, som er værd at tage fat på. Fordi det, som Hegel så gør, er faktisk alligevel sjovt nok at begynde med en form for begyndelse. Så han siger først, begynd aldrig ved bare at begynde. Du skal på en eller anden måde komme ind rigtigt ind i tænkningen. Og så lige bagefter, så får han alligevel sagt, at okay, men der er altså i hvert fald nogle ting, og der er nogle ting, som andre har sagt før, som er helt forkerte. For eksempel så tager han det her op med, at der er på hans egen tid og at starten af 1800-tallet, hvor den her bog er skrevet, en stærk bevægelse i filosofien, som handler om anskuelser. Det er anskuelser og følelser og forskellige former for tro, som på forskellige måder har været reaktioner på oplysningstiden og på videnskabens udvikling og så videre og så videre. Altså filosofer blandt andet som Jacobi var en stærk skikkelse her. Altså ikke alt det tænkning, ikke alt det begreb. Lad os i stedet for holde os til følelserne. Og det er det, hvad det hedder. Det gør han tykt nar af, og han har virkelig en meget, meget fin beskrivelse af, hvad det er, der er problemet for den her type filosofi, den type følelsesfilosofi, han skriver. Denne fordring er udtryk for en nærmest emsig ophidselse, en anstrengt bestræbelse på at rive menneskene ud af deres forsinkethed i det sanselige. Altså, der er virkelig tale om en nærmest emsig ophidselse. Hvad er det? Men det er lige præcis det, der er altså en form for fromhed, som er insisterende, som er følt, som er dybt sådan patetisk i både den gammelsproglige og den nysproglige forstand, ikke? Altså sådan, men som også er emsig. Altså, føler du nu nok? Er du nu nok i gang med at have den rette gudsopfattelse? Eller er du nu nok i gang med at virkelig at føle dig sænket ind i det rette familieliv, eller det rette trosamfund, eller det rette forhold til den nationalstat, som du befinder dig i, og så videre, og så videre. Altså, det er virkelig denne insisteren på en bestemt form for følelse, følt på den rigtige måde, som Hegel meget, meget gerne vil skaffe af vejen, blandt andet med det her værk, som altså på en eller anden måde insisterer på, at filosofien handler om begrebet. Man skal blive i tænkningen, i fornuften, i ja, det, der på det tidspunkt også hedder oplysningen, og vil sådan set stadigvæk gøre det, men altså tro på forstanden, fornuften, på den kraft, der ligger i, at man kan inddele og betragte, forstå osv. Lad dig ikke besnære af denne insisterende måde at afkræve følelser på den helt rigtige måde. Det er et dejligt budskab. Det er... Skal vi stoppe læseklubben for i dag der, og så give lektierne til næste gang? Ja, altså vi læser videre i Gyldendals udgave fra side 8, hvor vi er kommet til nederst. Og så...
Ja, en små 6 sider frem, frem til side 14 øverst. Den sætning, der slutter med... øverst side 14 står der, falder tilbage i den træge simpelhed og giver sig til at fremstille virkeligheden på en uvirkelig måde. Der slutter vi. Og det er Hegels åndens fænomenologi, vi læser i Det døde ord. Men altså, for lige at samle op fra, hvad der skete sidste gang, så indleder Hegel sit forord til åndens fænomenologi med at sige, at man egentlig ikke bør skrive forord. Og det vil sige, at man bør ikke starte et filosofisk værk med at sådan ligesom forklare, ja, det, vi er nået dertil og dertil med diskussionerne af det her tema, som jeg har tænkt mig at behandle i dette værk, og andre har sagt sådan og sådan, og mit bidrag vil så være at sige sådan og sådan. Altså, man kunne forestille sig, at Hegel havde startet åndens fænomenologi med at sige, ja, jeg vil gerne i denne bog vise, hvordan alt skal forstås som ånd. Det er, kan man sige, faktisk det, han vil gøre, men det ville virke helt forkert, og det ville blive usandt i en meget bestemt forstand, hvis han havde startet med at sige sådan. Man bliver nødt til, som han formulerer det, at arbejde sig ind i sagen selv, for at filosofien kan blive sand. Som vi sagde det sidste gang, så er filosofien på mange måder struktureret som en vittighed. Altså, hvis du starter en vittighed, at du skal fortælle en vittighed, så folk kan more sig over det, så nytter det ikke noget at starte med at fortælle pointen. Så er det ødelagt fra starten, så kommer der ikke noget ud af det, så bliver det bare mærkeligt. Vittigheden har en sådan opbygning, at man skal installere en eller anden form for forventning, en eller anden form for fortælling, en narration, som så bliver brudt på et tidspunkt, og deraf opstår det, der egentlig er morsomt i en vittighed. Ja, ligesom i en god vittighed, så ændrer pointen retroaktivt mening med alt det, man har hørt undervejs, så pludselig så betyder det noget helt andet, end det, som man umiddelbart måske forstod det som. Og derfor kan man så også først forstå begyndelsen på en vittighed, eller begyndelsen på et filosofisk værk, når man er nået slutningen, så kan man se, hvad det egentlig var, det pegede frem imod. Og det er jo virkelig, altså her bliver Hegel for alvor næsten en smule ironisk, eller i hvert fald ret komisk i det her forord, fordi efter at han har sagt det her, var jeg endelig for at sige alt for meget stort og floromvundet om, hvad bogen skal handle om i en forord til et filosofisk værk, så gør han det. Altså, der kommer virkelig bastante sætninger, som siger for eksempel, det sande er helet, den kommer næste gang, men i det tekststykke, som vi har læst til i dag, er der en helt paradigmatisk sætning fra filosofihistorien som sådan simpelthen, men i hvert fald også det, måske den sætning, der bedst af alle berammer Hegels værk, nemlig den, hvor i han siger, at det ikke bare går ud på at forstå substansen, det går også ud på at forstå det sande som subjekt. Den vender vi tilbage til om et øjeblik. Der, hvor vi starter i den tekst, vi behandler til i dag, det vil sige fra side 8 til side 14 i Gyldendals udgave, der er vi midt i en diskussion af, hvordan står det til med ånden, eller med menneskeheden, eller med der, hvor vi nu engang er i verden, på det tidspunkt, hvor Hegel skriver et par år efter den franske revolution, der har været Napoleonskrig, og der har været alt muligt andet, altså en brydningstid. Og det, han siger, det er, at jo, vi er nu i på et sted i historien, hvor vi en gang for alle har forladt det substantielle liv, eller livet i den sociale substans, kunne man sige. Det vil sige, vi har ikke længere et fuldstændig uproblematisk, naturligt, gudgivet, eller hvad det nu ellers måtte være, fællesskab, som på god og ordentlig vis kan beramme et menneskeliv, sådan som det nu engang skal leves. Altså man kan ikke bare leve uproblematisk, sådan som man altid har gjort det. Det er det, der er sket, siger Hegel med brud. Det er der, vi står. Vi står i en situation, hvor vi har forladt substansen, simpelthen. Og spørgsmålet er så, hvad gør man så, når man forlader substansen? Han diagnostiserer, at der har været to typiske reaktioner på det. Den ene siger, jamen så kan det hele være lige meget. Så er alting det samme, så er alting bare støv. Så er vi ikke hverken bedre eller værre end dyrene og planterne og mineralerne og vandet og så videre. Altså en gennemgribende naturalisme eller materialisme eller hvad man nu ellers skal kalde det. Og så er der modreaktionen til den position, som er en intensiveret
respiritualisering, en sådan en trosfilosofi, som insisterer på, at der må være noget umiddelbart gudgivet, som vi skal kunne vende tilbage til, som vi skal kunne leve vores liv i umiddelbart forvisselse om, og alt hvad forstanden og fornuften og videnskaben fortæller os om, hvordan verden den fungerer, det skal vi på en eller anden måde knægte eller bevise som den skændbarlige løgn, og vi skal tilbage til sådan en umiddelbar trosvirkelighed. Ja, det kunne vel for eksempel være romantikkens idéer, han sigter til der. Romantikkens og sådan egentlig bare en intensiveret religiøsitet i perioden også. Altså store religionsfilosoffer, eller filosoffer, som virkelig insisterer på gudsforholdet og så videre, som for eksempel Jacobi vil være et godt eksempel på en af dem, som han skriver sig op imod her. Mm-hmm. Så drop alt det der umiddelbarhed, men drop også alt, hvad der hedder, at mennesket er støv, eller hvad man nu ellers kunne forestille sig af den slags fortællinger. I virkeligheden er det jo sådan en splittelse, som vi om noget stadigvæk kender i dag, og desværre ser det sådan trist nok ud til, at vi ikke er kommet meget længere end vi var det på Hegels tid. Altså det er lidt som om, at diskussionen stadigvæk oscillerer frem og tilbage imellem de her to positioner, hvor man på den ene side enten siger, at alt er i virkeligheden Gud og tro, og vi skal huske at leve gudsfrygtigt eller fromt, eller hvad man nu ellers skal være. Mm-hmm. Og, eller også på den anden side går i den helt anden grøft og siger, at der er kun materie og arternes oprindelse, eller hvad det nu end, eller hvor det er, man har fortællinger i den forstand. Og Hegels position er ikke, at der så er sådan noget, der specielt nogle tredje position, som lykkes med at forene perspektiverne. Det er der mange, der vil argumentere for, at det måske er sådan. Men hvis jeg skal give mit bud på, hvad det er, der er det geniale ved Hegel, så er det, at han insisterer på splittelsen i stedet for. Altså begge de her to klassiske modsvar til, hvad skete der efter vi mistede substansen, det substantielle liv, vil i virkeligheden være reaktualiseringer af en eller anden form for substans. Altså enten så er der kun givet den materielle substans, eller også så er der givet en eller anden åndelig substans, og så er der kampen mellem de to. Og Hegels, den rigtige hegelske position, vil være den, der handler om at insistere på splittelsen. Ja, der er en filosofihistorisk, altså det er altså udgangspunkt i splittelsen, i afstanden, i modsigelsen eller i kontradiktionen, at det på en måde er det, som også hele Hegels filosofi eller hele den tyske idealisme er grundlagt på, og hvis man går tilbage, altså det var på en måde det Kants filosofi sluttede med, at fornuften røg i modsigelsesforhold til sig selv, og det var uafvindeligt, og hvad skulle vi stille op med det? Der starter Hegel og de efterfølgende filosofer og siger, det er på en måde det vilkår, som vi må tænke, at der er en splittelse, og der er en modsigelse i hjertet af selve det, at noget overhovedet er. At der er en slags, ikke en meningsløshed, men en meningskontradiktion, som vi må tænke hele vejen igennem. Ja, lad os bare tage den sætning, som jeg lagde lidt op til før. Den lyder sådan her. Han skriver på side 13. Efter min opfattelse, en opfattelse, som må retfærdiggøres i fremstillingen af systemet, afhænger alt af, at vi ikke blot opfatter og formulerer det sande som substans, men også som subjekt. Altså, og det er lige præcis denne, men også som subjekt, som er det hegelske skaktræk, som virkelig giver hans filosofi kraft. Altså, at der er selvfølgelig noget, der hedder substans. Der er noget, der hedder, man kunne for så vidt sige, verdens materielle udstrækning, der er noget, der hedder tid og rum, der er noget, der hedder organismer, der er noget, der hedder mineraler, der er noget, der hedder blodcirkulation i kroppe osv. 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 Man kan lave alle mulige biologiske, kemiske, fysiske osv. beskrivelser af, hvad virkeligheden er. Og det er, hvad det er. Man kunne også vende den helt om og sige, der er noget, der hedder gudens substans. Der er noget, der hedder, at der er en uendelig pligt over for din livsførelse. Der er noget, der hedder at man skal opføre sig ordentligt i samfundet. Man fra starten er indlejret i etiske forhold til andre mennesker, som man er nødt til at forholde sig til. Lige præcis. Der er noget, der hedder, at man er født og opvokset i en retsstat, osv. osv. Altså, der er alle mulige af de her
ting, som man ville kunne beskrive ret substantielt på forskellige vis. Og pointen er så bare for Hegel at sige, at det er godt nok, men du skal også tænke det som subjekt. Og det vil sige, først og fremmest som det, at det er blevet sat af noget. Det, at der er en retsstat, er ikke bare det, at sådan har det altid været, eller sådan har traditionen ligesom ført os derhen, eller hvad det nu end ellers er, men han siger det, det skal man ikke, forklejende, han siger det ikke ret mange år efter den franske revolution, hvor der virkelig er nogen, der har sat et eller andet i verden. Altså man har sat noget nyt, og det er sådan set det vilkår, som vi skal lære at leve med som mennesker, nemlig at vi er sådan nogen, som sætter forskelle, vi forandrer, vi sætter splittelser osv., og det er den sandhed, som man skal lære at forstå. Ja, hvis vi trækker en lille tråd tilbage til vores tema og det med at skrive en selvbiografi, så kunne man måske udlægge det på den måde, at lave en færdig selvbiografi, der bare hænger sammen, det er på en måde at fremstille det sande kun som substans, men man glemmer også at fremstille det som subjekt, og som subjekt netop i den der forstand, som vi snakker om med Butler og Lille Munk Røsings forklaring af, hvordan der hele tiden er noget, der modsætter sig den der koherente, afsluttede, substantielle fortælling. Og fortælle historien med subjekt også, det er at fortælle den som, at inderst inde er vi alle sammen langt ude. Og inderst inde er vi alle sammen langt ude, det gælder for substansen selv i bredeste forstand for Hegel og for de tyske idealister, at substansen selv er ikke på højde med sig selv, og man kunne næsten sige, at Gud er ikke på højde med sig selv. Ja, det er det, der er virkelig den provokerende og den helt rigtige indsigt, som de her gamle tyskere leverer, nemlig at der er sådan set ikke vundet noget ved at sige, at Gud er død, haha, og nu er der menneskene tilbage til at overtage og reagere verden. Man kommer ikke ud over substansen ved at lave sådan nogle adskillelser af den slags. Hvis man virkelig vil gøre noget ved det, der kunne være problematisk ved at tro på Gud, eller hvad man nu ellers skal have ganske berettigede former for religionskritik, for eksempel, det er at indsætte splittelsen i selve den historie, som man gør op med. Altså, hvis man vil gøre op med Gud, så bliver man nødt til at forstå, hvordan Gud selv har et problem med sig selv. Så kan man virkelig få skovlen under ham. Altså, der er sådan en eller anden et helt overdrevet, ambitiøst projekt hos Hegel med at simpelthen at få det hele med. Altså, få ikke bare fortælle historien om det hele, men også fortælle historien om alt det, man ikke får med, når man beskriver det hele. Lige præcis. Man kan sige, altså, for at tage den figur, som vi har snakket om et par gange i dag, sådan den her selvbiografi, hvis vi forestiller os en, der skrev en fuldstændig perfekt selvbiografi, en færdig form med en narration, der gik fra A til Å, og gjorde det, som den slags skal gøres. Man fik en sådan virkelig god fornemmelse af, at her er en færdig historie om et menneske. Så ville Hegel ikke gøre meget mere ved den fortælling, end at lige præcis gøre opmærksom på selve det, at dette er givet en form. Altså det første hegelske skridt er egentlig bare at tænke det med, som vi har sagt hele tiden, nemlig at der er en løgn indlagret i det, at man laver en perfekt sandhed. Nemlig det, at man laver den. Og det er det megalomane i Hegels projekt er at sige, fint nok, der starter vi. Så tænker vi med det, og så skriver vi vores værker med det, så prøver vi at udlægge virkeligheden med det som baggrund. Ja, på den måde må man også sige, at han jo får udtrykt noget af det, som nogle af de store skønlitterære værker får udtrykt, når de netop udtrykker det problematiske i at forklare, hvad et menneske er. Og vi har jo allerede været inde på forskellige, altså vi havde det her med forfatterne, som skrev under alter ego, eller hvad man skal sige. Og vi har også nævnt Tristram Shandy, som hele tiden prøver at komme længere tilbage, og så filtrerer det, eller defilerer det ud af hænderne på ham, på en eller anden måde. Han får aldrig fat i det. Og man kunne måske også nævne sådan en som Marcel Proust, og hans På sporet af den tabte tid, hvor det er som om erindringen eksploderer, og så han forsøger at beskrive noget, eller han får en indskydelse, og så forfølger han den indskydelse, og så bliver den større og større, og så bliver han nødt til at beskrive det hele. Og men det er i hvert fald en ting, man ikke kan sige om Hegel, at det bare fiser ud mellem hænderne på. Nej, det slutter. Det er virkelig, han starter, og han slutter måske bedre end nogen andre filosofer i virkeligheden nogensinde har gjort, og det er så
i sig selv nok til, at der er rigtig mange, der har ment, at det er det værste filosofi, man overhovedet kan komme i nærheden af, netop fordi, at det starter og slutter så bombastisk. For eksempel Kierkegaard. Vi skal til at slutte endeligt med det døde ord. Nu fik vi lige inddraget en masse af diskussionen, som vi har gjort i hele programmet, men altså, vi skal have givet lektier for til næste gang. Og det, vi læser igen stadigvæk i Gyldendals oversættelse af Hegels Åndens Fænomenologi, er til næste gang fra side 17, fra side 14, dertil kommer, starter sætningen allerøverst, og om til side 18, ind til den sætning, der starter, at det sande kun er virkeligt som system. Vi har et fast indslag i radioprogrammet Center for Vild Analyse, som du lytter til lige nu på Radio 24/7. Og dette faste indslag hedder Det Døde Ord, vores læseklub Det Døde Ord, hvor vi læser filosofiske klassikere. Og for tiden er vi i gang med intet mindre end Hegels Åndens Fænomenologi, forordet til dette mastodontværk, som Georg Wilhelm Friedrich Hegel skrev i eller udgav i 1807. Og vi er kommet et stykke ind i teksten. Vi læser efter Gyldendals nye oversættelse, som udkom for nogle år siden. For første gang havde man oversat det her filosofiske storværk i sin fulde længde til dansk, og det var i sig selv en lille begivenhed. Men ja, vi læser altså i den her Gyldendals udgave, og tekststykket til i dag har været fra side 14, den sætning, der begynder med, dertil kommer, at den levende substans er væren, og så fortsætter sætningen, jeg læser ikke det hele op nu, og så om til side 18, ind til den sætning, der begynder, at det sande kun er virkeligt som system. Og det, som det her tekststykke slår ned i, det er en diskussion, som vi begyndte allerede i sidste uge, nemlig omkring forholdet mellem det, som Hegel kalder substans og subjekt. Og det er en stor diskussion, hvad substans er og hvad subjekt er for en filosof som Hegel. Men sådan kort sagt, så kan vi sige, at substansen er det, der er det faste og uforanderlige. Og der er Hegels pointe, at på det tidspunkt, hvor han står, og det tror jeg ikke, man behøver at sige, er blevet forældet, der er det sådan, at menneskets substantielle liv på en eller anden måde, en gang for alle, er gået tabt. Det er ikke længere sådan, siger Hegel, at vi lever substantielt. Det vil sige, at vi lever ikke i en fuldstændig færdig kultur, meget apropos dagens diskussion. Det er sådan set slut, det der med at have en forestilling om en fuldstændig cirkulær historie, hvor det samme går igen år efter år, generation efter generation, århundrede efter. Og traditionerne holder og er de samme. Og er de samme, og bliver ved med at være holdet i hævd. Altså, substansen er ligesom gået tabt. Det er ikke længere sådan, at vi er bundet af vores sted, af vores tid, af vores kultur, af vores familie, eller hvad det nu end ellers måtte være. Og hvad er der så i stedet? Jo, der er det, som han kalder subjekt. Og det er kort sagt det, at noget sætter sig som værende noget. Det igen i forhold til lige det her med, at det substantielle liv er gået tabt, så kan man sige, at det, der er subjekt på Hegels tid, det er det, der simpelthen hedder det moderne. Vi er gået over til selv at tage vare på, at sætte reglerne for, hvordan vores samfund skal leves, selv at tage vare på videnskabeligt at udlægge, hvordan naturen hænger sammen. Altså, der er en meget, meget stærk modernismetanke i det her begreb om subjekt hos Hegel, og det er også noget af det, han tit og ofte er blevet kritiseret for, at han har naivt troet for meget på menneskets evne til selv at sætte sig igennem. Hvis man skal have en intuitiv forståelse af ordet subjekt, så kunne man måske forstå det ved at skelne mellem subjekt og objekt, sådan som det er i grammatisk, hvor man for eksempel har, man kunne forestille sig, at man havde et eller andet med, at manden tager en bold, for eksempel, så vil manden være subjekt, og bolden vil være objekt. Så manden er det, der gør noget. Lige præcis. Og bolden er objekt, er det, der bliver gjort noget ved. Ja, vi skulle også det igen til vores
kulturalisme-diskussion, så kunne man også udlægge det på en måde, at når Hegel siger, at det moderne, det er jo virkelig det, det handler om, ikke? At det moderne handler om, at substansen, der er ikke længere en uproblematisk substans, den er blevet subjekt, og det vil sige, at der er en væsentlig forstand, at mennesket sætter sig selv nu i en mere radikal forstand end nogensinde før, og noget, der kører jo igennem, det er jo ikke bare Hegel, altså det er jo hele oplysningstraditionen og det moderne gennembrud og så videre. Og derfor kunne man også, hvis man spidser den lidt til, ikke, så kunne man sige, at der er nogle af de kulturalisme-diskurser, som vi har været igennem her tidligere i programmet, ikke, som i virkeligheden i en væsentlig forstand simpelthen er før moderne. Altså at Hegel formentlig ville blive chokeret, hvis han havde set nogle af de måder, som vi diskuterer kultur og etnicitet og identitet på i dag, ikke, som om, at vi levede i en tid, hvor Gud og traditionen og folket og alt muligt var fuldstændig uproblematisk, som før 1807 simpelthen. Lige præcis. Det, man, en af centrets andre store helte, Lacan, har udtrykt det meget fint. Altså, det, der ville være den substantielle sandhed, det ville være en eller anden forestilling om, at kongen for eksempel naturligt bare var konge. At kongen, der er konge, han er bare konge. Det kunne man sige, det kunne være sådan en eller anden forestilling om den substantielle sandhed. Det, som Lacan så siger meget fint, det er, at den konge, der selv tror på, at han er konge, er i virkeligheden mere vanvittig end den nar, der går omkring og tror, at han er konge. Altså selve denne forestilling om, at man fuldstændig uproblematisk er indehaver af ens eget symbolske mandat, som det ville hedde med Lacan, eller som det, som man med Hegel ville kunne sige, det man er blevet sat som. Altså kongen er kun konge for så vidt, som at han rent faktisk er sat som konge i en eller anden form for politisk eller måske traditionelt begrundet, men ikke desto mindre politisk samtidsmæssig handling. Og det bedste eksempel på, hvorfor det er rigtigt, det hænger selvfølgelig sammen med Hegels egen samtid, nemlig Ludvig den 16., som altså måske også kunne anklages for at have gået rundt og troet, at han slet og ret bare var konge, og så fik jeg vide af guillotinen, at det var han faktisk ikke. Så subjektets svar til substansen, det kunne langt hen ad vejen beskrives som guillotinen. Altså det, at vi kapper hovedet af kongen, er en måde at sige på, kongen er ikke bare konge. Det er ikke bare at sætte, det er at afsætte. Det er at afsætte, lige præcis. Så det er ligesom det her spændingsfelt, som vi befinder os i, og det er stadigvæk det spændingsfelt, som vi også diskuterer, sjovt nok, mere nutidige, lad os ikke kalde dem moderne, fordi måske er de i virkeligheden før moderne, men ikke desto mindre meget nærværende diskussioner af, hvad racisme, kulturalisme osv. osv. i det hele taget er. Men vi skal også lidt videre i Hegels tekst, og der er en bestemt sætning, som vi skal nå frem til, i hvert fald lige at berøre. Altså det, baggrunden for den her sætning er det, som vi lige har sagt, altså at der er noget, der hedder substansen. Det siger han sådan set stadigvæk. Det er ikke sådan, at alt bare er lige meget, men det sande skal netop forstås som både substans og som subjekt. Altså der er noget, der er et eller andet, der hedder kultur, hvis så vil man kunne sige med Hegel, men det er der kun for så vidt, som at der er noget, der hedder subjekt, som sætter det som sådan. Og det er i en vekselvirkning mellem de her to begreber, at han så kommer med følgende meget korte sætning, nemlig, det sande er det hele. Og, ja, altså, og hvis man gerne vil citere Hegel sådan, på natklubber og beværtninger og til familiefrokoster, så kan man altid bare sige, som Hegel sagde, så er det sande jo det hele. Den plejer altid at virke godt, især på natklubber. Der. Jamen, det er også det, Hegel sagde. Ja, og hvordan skal vi forstå, at det sande er det hele? Altså, man kan sige, at den karikaturen af Hegel er jo på en måde det, at så har vi et totalitært system, kunne man næsten sige, hvor alting er tænkt i et system, som Hegel er ophavsmand til, og som udtrykker sandheden om alt, og dermed er alle modsætninger og konflikter og problemer ophævet i den fuldstændige syntese, hvor man kunne næsten sige på den måde her, at subjektiviteten på en måde er overvundet. Altså, der ikke er længere det problem med, om noget er sat eller givet, eller det hele er noget til sig selv i sin absolute form. Ja, det hele er simpelthen slugt op af den hegelske filosofiske tænkning, og
og ikke rigtig spyttet ud igen. Altså, det er som om, at i den her karikatur, der er det udsagn, det sande er det hele. Det er sådan en den ultimative filosofiske arrogance, hvor hele verden og alting og mere til bliver samlet op og forstået og forklaret og udlagt, og så var der egentlig ikke noget problem mere med det. Filosofen har ligesom ordnet det. Hegel, god gamle Hegel, var der, og han sagde, hvad det hele det handlede om, og så behøver vi ikke at tænke mere over det. Det er derfor, at Adorno berømt sagde, at det hele er det usande. Så hvis man havde sådan en teori om det hele, så kunne man være sikker på, at der var nogen, der var i gang med at lyve. Lige præcis. Og det er sådan den helt klassiske kritik af Hegel vil netop være noget i retningen af det. Altså at han bilder sig ind at være den kloge filosof, der kan forklare og samle og syntetisere og sætte alting i system, og så er der jo ikke nogen problemer tilbage til os andre. Men vi kan jo se, at der er problemer. Altså Adornos erfaring var den samtidig, der leverede Holocaust, og vi andre har som end også vores problemer, som på ingen måde er løst af Hegels filosofi om det sande og det hele. Hvis vi lige skal sige, hvordan man måske i stedet for bør forstå den her sætning, så er det netop ved at holde fast i, at det sande både er substans og subjekt. Den karikatur, som vi lige har tegnet op af Hegel, om hvordan det sande er det hele, ligesom bliver til sådan en eller anden forsonende, overgribende gestus, hvor alting går op i sidste ende, er jo lige præcis en måde, hvorpå det sande bliver gjort til substans, og ikke mere. Altså, at man skal forstå det sande som det hele, er netop at forstå det sande både som substans og som subjekt. Det vil sige både som det, der på en eller anden måde er blivende, og som det, der altid bryder op. Det, der altid guillotinerer. Det, der altid sætter. Det, der altid overgør, sætter og afsætter og sætter til side og sætter for og bag og alt muligt andet. Altså, der sker hele tiden brud, forskydninger, forviklinger, voldshandlinger osv. osv. Og det er en del af sandheden. Det er i virkeligheden det, som er Hegels gennembrud, eller den gode Hegels geni, at han insisterer på at blive ved med at tænke skæringspunktet, brudet, guillotineringen, det er den metafor, som jeg bliver ved med at vende tilbage til, men det er det, som virkelig bliver leveret her. Og må jeg udtrykke det på, vil også være at sige, at hvis det sande er det hele, så er det netop, det ville ikke være det hele, hvis ikke det var med. Ja. Altså det at tænke det her, at subjektiviteten, at negativiteten er brudet osv., er en del af det hele, det er at tænke det absolute i virkeligheden, men ikke uden det. Ikke uden det. Så det var alt, hvad vi havde i den bogklubben Det Døde Ord for denne gang. Til næste gang læser vi fra side 18 i Gyldendals udgave, at det sande kun er virkeligt som system, og ind til side 22, det som vi har sparet os i den samlede bevægelse, dertil og ikke længere. Ja, læseklubben Det Døde Ord, hvor vi altså læser forordet i Åndens Fænomenologi for tiden, og vi følger Gyldendals forholdsvis nyligt oversatte udgave af Åndens Fænomenologi. I denne uge har vi læst side 18-22 i den danske oversættelse her. Og ja, det for at springe ud i det, ikke gå for mange svinkeærner, så den første sætning i den passage, som vi har læst til i dag, vi starter med ordene, at det sande kun, og jeg tror faktisk, vi læser den hele op. Den lyder, at det sande kun er virkeligt som system, eller at substansen væsentligt er subjekt, kommer til udtryk i den forestilling, der proklamerer det absolute som ånd. Dermed får vi så introduceret for første gang åndsbegrebet i det her værk, og det er naturligvis et centralt begreb, det står trods alt i selve titlen. Det som Hegel siger her, er sådan set en opsamling af de ting, vi har snakket om hidtil i programmet. Altså der er noget omkring forholdet mellem substansen og subjektet, og der er noget omkring det, at det sande kun er virkeligt som system, det vil sige, der er en eller anden tanke om, at virkeligheden som sådan skal kunne tænkes igennem i sin helhed som systematisk sammenhæng.
Så altså det er ikke småting, som Hegel serverer på de her sider. Det er forestillinger om, at på en eller anden måde, på den mest arrogant filosofiske måde, man kan forestille sig at kunne tænke alt. Det handler blandt andet så om de her begreber, subjekt, substans og altså ånd. Og hvis vi bare lige skal gentage det, vi har sagt hidtil, og det, vi har snakket om de sidste par gange omkring subjektet og substansen, så er substansen det, der bliver ved med at være, hvad det er, kan man sige. Altså substansen, det substantielle liv, har vi diskuteret en del, er det, som man på en eller anden måde altid har som en fantasmatisk forestilling om, hvordan det var i de gode gamle dage. Altså i de gode gamle dage, der var bonden en bonde, og håndværkeren en håndværker, og akademikeren, ham var der også nogen af, der var ikke så mange, men han var også bare akademiker, han var måske præst, eller jurist, eller læge, eller noget i den stil. Og livet gik sådan set sin gang, uden at der blev rigtig brudt op i det på nogen som helst måde. Altså det substantielle liv er den her forestilling om, at vi har nu engang en eller anden form for fast grund under fødderne, og vores liv leves på den måde, som der er tradition for, sådan som vi plejer at gøre det, sådan som vores almindelige skik og brug tilsiger sig, at vi skal gøre det. Og så subjektet. Altså den moderne filosofis kernbegreber, det er også Hegels greb at sige, at altså det sande skal forstås som subjekt, som det, der på en eller anden måde ser sig selv i forhold til sådan noget som for eksempel det substantielle liv. Og alene det, at man ser sig selv i forhold til, at sådan kunne livet være, så ser man også, at det kunne være på en anden måde. Så det subjektive er det, der på en eller anden måde altid bryder ind og ruder rundt, forstyrrer, støder, ruder rundt i virkeligheden, sådan som den forekommer bare at være. Ja, og Hegel stiller, kunne man måske sige, som en slags opgave for det moderne. Han siger jo lige efter det, jeg tror, du stoppede, at ånd er det mest ophøjede begreb, der hører den moderne tid og dens religion til. Altså, det er at forstå sammenhængen mellem substans og subjekt, og at de på en måde hører hjemme i hinanden, at det at forstå det som ånd, og at forstå det som det modernes, hvad man siger, grundlæggende kerne, at de to på en eller anden måde skal gå op, eller vi skal finde ud af, hvordan de hænger sammen, og vi skal tænke det hele ind i et stort system. Men hvis man for at eksemplificere det, ikke? Altså, man kunne også nu snakket om samfundet, og hvordan vi forholder os til det, og det traditionelle samfund, altså i sin retsfilosofi, siger Hegel jo også noget retning af, at på en måde, man kan sige, det subjektive og det objektive skal gå op i hinanden. Altså det objektive, kunne man sige, det er de regler og normer, der er i samfundet. Det, som gælder ude i, når vi går udenfor vores dør nærmest. Mens det subjektive, det er, hvordan vi forholder os til det. Og det subjektive og objektive skal på en eller anden måde forenes i den objektive ånd, som han kalder det. Og så længe de ikke er forenet, så har vi ikke nået til den rette åndelige udvikling af staten, for eksempel. Ja, lad os, så er det så her, at Hegel begynder at blive vanskelig. Altså, lad os bare tage den næste sætning igen, som for de fleste nok vil være lidt halsbrækkende at begive sig ud i, men lad os prøve den alligevel. Det er væsenet, eller det i sig værende, det i sig forholdende, eller det, der er bestemt, andet væren og for sig væren. Det er det, som i denne bestemthed, eller i sin uden for sig væren, forbliver i sig, eller det er i og for sig. Altså her begynder det virkelig at blive helt kinesisk. Og hvis man læser med i teksten, så bliver det ikke nemmere herfra. I hvert fald sådan over de næste par sider, og dem, der har prøvet at tykke sig igennem teksten til dengang, vil sandsynligvis have skulle knokle lidt med det. I hvert fald sådan nogle formuleringer som den her, synes jeg, er vanskelige. Jeg tror, at hvis man skal sådan skøjte lidt hen over det, og det tror jeg, det kan vi med ro gøre, man kan også sagtens få tabt sig i de her formuleringer og se, for hver det træk, han foretager, hvad det så lige præcis betyder. Så altså, der er noget, der hedder det i sig værende her hos Hegel, og så er der det for sig værende, som altid på en eller anden måde også er i det i sig værende. Det, som vi skal få ud af det her, det er en eller anden forestilling igen om måske grundlæggende bare uro. Altså, der er noget, der er det, det er, og så alene i kraft af, at det er, så bliver det stillet i et forhold til sig selv, eller det prøver at være identisk med sig selv, eller hvad man nu ellers kan sige, og det i sig selv skaber en lille bitte minimal for sighed hos det, det vil sige en lille minimal afstand mellem det, det er, og det, det prøver at være. Og alene det er sådan set nok til, at virkeligheden, eller mit eget selvforhold, eller tingenes selvforhold,
på alle mulige mærkelige måder bliver forstyrret. Så ja, man kunne måske sige, jeg prøver med en formulering her, så må du rette mig, Rasmus, at den helt umiddelbare, eller den umiddelbare måde at tænke det her forholden sig, som er det, Hegel begynder at karakterisere med de her i sig og for sig, så kan man sige, at subjektet er det, vil være det, der forholder sig til ting, til substanser for eksempel, ved at kigge på dem og erkende dem, eller ved at arbejde med dem, eller forstå dem, eller forestille sig dem, eller et eller andet. Det vil være meget simpelt. Og det næste pointe vil så være, at tingene også forholder sig til hinanden. Så det vil være på en måde være det næste skridt. Så derfor er substansen også for sig. Og den udgør, altså verden som sådan, er et system af ting, der forholder sig til hinanden. Og til sig selv. Og til sig selv dermed. Og der kan man så sige, at en af de næste skridt, som det vil være Hegels opgave eller ambition, det er så at få vævet subjektet og substansen endnu tættere sammen. Ja, altså i det du siger her, er det egentlig meget præcist. Altså det som han siger, når han siger, at alene det åndelige er virkelige, det siger han også lige her omkring, hvor vi er nu i teksten. Det han siger med det er, at der er ikke noget i denne verden, som bare er, hvad det er. Altså, stenen, som ligger på gaden, er ikke bare en sten. Den er også i sig selv allerede på en eller anden måde stillet i et problematisk forhold til sig selv. Og det Hegel vil sige med forestillingen om ånd, eller forestillingen om subjekt osv., det handler om, at der gives ikke sådan noget som et fast udgangspunkt, hvorfra vi kan forstå hele vores virkelighed. Og det er en provokerende tanke. I virkeligheden, han kommer lidt ind på det, altså det du siger som det subjekt, som forholder sig til ting og forstår sig til ting, det han vil kalde den naturlige bevidsthed. Han siger lidt senere, at det der egentlig sker, når vi begynder at forholde os tænkende, filosofisk, videnskabeligt til virkeligheden, det er, at den naturlige viden, eller den naturlige bevidsthed, stiller sig selv på hovedet af grunde, som den ikke forstår. Altså, der er noget i os, der driver os til at på en eller anden måde problematisere, at verden skulle være bare sådan, som den er. Og det er Hegels grundtanke, en sjov, grov grundtanke, der vi kan bare sammenligne det med stort set en hvilken som helst anden forskning om, hvordan viden er grundlagt, eller hvordan forståelse i det hele taget opstår, hvordan menneskets verden hænger sammen med den virkelige verden osv. Langt de fleste andre udlægninger er sådan nogle ting, vil sige, vi har brug for et eller andet sted, vi kan stå fast. Vi har brug for et grundlag. Det kunne være hvad som helst i en eller anden forstand. Altså det kunne være sanseerfaringer, eller det kunne være Descartes ego cogito, eller det kunne være protokolsætninger, eller det kunne være matematik, eller logik. Eller atomet. Eller, altså der er alle mulige kandidater til, hvad det er, der gør, at vi kan få endeligt hold på virkeligheden. Og Hegels revolution på sin vis, kan vi godt kalde det, er at sige, nej, det vi har brug for at vi kan forstå virkeligheden, det er faktisk det stik modsatte. En fornemmelse af, at vores virkelighed er vendt på hovedet. Altså, og at vi ikke rigtig ved hvorfor, men at der alligevel er noget at lede efter i det her. Og det er jo derfor, at Hegels filosofi også er en dialektisk filosofi. Altså, at det ene går over i det andet, og det andet går over i det tredje, eller i det ene igen, og der hvor vi starter, ikke der hvor vi slutter. Det var så meget, som vi nåede for denne gang i Det Døde Ord. En vanskelig tekst, som vi er i gang med, som vi håber, vi kan lukke lidt op for. Det kan læses. Det er sådan set bare, som vi siger, blik på papir. Til næste gang er den blik på det papir, vi skal læse fra side 22, der hvor vi er kommet til, hvor Hegel skriver, det som vi har sparet os i den samlede bevægelse, og om til side 26, hvor han skriver åndens umiddelbare derværen. Ja, og det som vi er i gang med åndens fænomenologi, det er som bekendt foråret. Vi har læst til denne gang, og lytterne er mere end velkomne til at læse med i den nye danske oversættelse, eller den første danske oversættelse, som Gyldendal lavede for et par år siden af det her storværk, og der læser vi, og vi opgiver lektierne fra gang til gang i Gyldendals udgaves sider. Så vi er på side 22,
Og vi læser frem til side 26 i den her uge. Nærmere bestemt fra det sted, hvor Hegel skriver, det som vi har sparet os i den samlede bevægelse, og hen til det sted, hvor han skriver, åndens umiddelbare derværen. Og ja, altså vi har brugt lidt tid på at komme ind i, hvad det er, Hegel egentlig snakker om her. Og det er på mange måder egentlig meget fint optegnet af noget af den diskussion, som vi har kørt ind til videre, nemlig altså forestillingen om, at der er et eller andet, der kører i et kredsløb. Vi kan have affaldet, som vender tilbage til naturen, eller vi kan have affaldet, som kører i et kulturelt kredsløb. Og selve forestillingen om, at tingene på den måde kan køre i kredse. Vores produkter, vores liv, vores dagligdag på forskellige vis udviser en eller anden form for cirkularitet, vender tilbage til at være det samme, som det var før. Altså vi har en 7-dages arbejdsuge, 2 dage til at holde fri, 5 dage til at arbejde i, og det gør vi så igen og igen. Så der er de her cirkler, som vi sådan ligesom bevæger os rundt i, på forskellig vis i livet. Og der er så det også, siger Hegel så, og som vi også var inde på her med på en eller anden måde, det som Lacan snakker om som det regler, at der alligevel, på trods af at mange ting går i cirkler, mange ting gentager sig, folk bliver ved med at gifte sig, for det har de nu engang altid gjort, og sådan har man familie, så er der måske nogen, der laver lidt anderledes konstellationer, men altså tingene går i cirkler, men i og med, at tingene går i cirkler, siger Hegel så er der også nogle ting, der er radikalt anderledes. Altså en gang imellem, så sker der faktisk voldsomme brud, stærke opbrud. Og det er igen værd at lægge mærke til, hvornår det er, Hegel skriver den her bog. Altså det er i 1807, det vil sige mere eller mindre midt under Napoleonskrigene, kort tid efter den franske revolution, og hvis vi sådan bare sammenligner en lille smule med vore dage, altså 200 år senere, så havde vi også nogle ret voldsomme brud for en 10-20 år siden. Altså for det første, så var der murens fald, som skete den 9. november 1989 i Berlin. Og så en små 10, eller lidt mere end 10 år senere, havde vi så World Trade Center bombeangrebet. Og man kan godt sådan lidt sammenligne de her ting med hinanden på den måde, at der skete et opbrud med den franske revolution. Noget nyt kom ligesom voldsomt ind i verden med den. Og så skete der også en eller anden form for restauration 10 år senere med den 18. Brumaire, da Napoleon lavede et coup d'état og gentog magten som i første omgang første konsul i det, der var republikken. Altså, så vi har sådan, vi har opbrudsfaser, og man kan godt sammenligne det med vores egen tids opbrudshændelser. Men det, man for alt i verden skal gøre så klart, og det, som virkelig er værd at tænke over, når man læser en bog som Hegels, det er, at hans opbrudstid var altså en anden slags end den, som vi sidder i nu. Man kom fra en virkelighed, hvor konger, kejser, hvad der nu end ellers har været, fyrster, har været de naturlige herskere i rigtig mange hundrede år. Kirken havde en voldsom betydning, som regulerede, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Og det, der var helt tydeligt for en som Hegel, det var, at det her, det kan ikke blive ved. Vi kommer ind i noget nyt nu, og vi ved endnu ikke helt, hvor det er, vi står. Vi ved endnu ikke helt, hvad der skal blive til vores fremtidige sociale virkelighed. Og der bliver man bare nødt til at sammenligne, når man snakker om murens fald som et andet brud, som vi kender til. Så murens fald var for os i Vesten en erfaring af, at det, som vi hidtil har haft, er det, som skal blive ved. Så der var, hvis man sådan skal genkende sig lidt den måde, som Hegel har oplevet brud på, så er det altså virkelig på en radikalt voldsommere måde, end den måde, som vi erfarer brud på i dag i vores sociale virkelighed. Ikke desto mindre, siger Hegel, at man altså, og det er måske det, man kan lære ved at gå tilbage til Hegel, det er at insistere på, at vi kan aldrig helt være sikre på, at alting bare vil blive ved med at køre i cirkler. Så selv det liberale demokrati, eller kapitalismen, eller retsstaten, eller hvad den nu end ellers er, ikke nødvendigvis noget, der er kommet for at blive. Der er altid mulighed for nye brud. Og det er jo allerede lidt en læsning af Hegel, som faktisk nogen vil modsige, hvis man tager sådan en figur som Francis Fukuyama, ikke, der skrev
The End of History and The Last Man, der omkring netop murens fald. I årene deromkring, før og efter, skrev han først et essay og sådan en bog om det. Han postulerede jo sådan set på en måde, at Hegel havde netop vist, hvordan det liberale demokrati, den vestlige samfundsform, havde fundet sit endelige form. Og det var sådan i opgøret med blandt andet de traditionelle samfund osv. Og så kunne man næsten sige, at Fukuyamas pointe har været, at siden da er så de andre alternativer, der var sådan lidt altmodisk, de så faldet fra senest fascisme og kommunisme og nazisme og så videre i det 20. århundrede. Og med murens fald faldt de endelig fra. Og så er der kun den samfundsform tilbage. Men netop at i Fukuyamas udgave bliver det så netop ikke noget nyt, der sker der, men egentlig det, der har været der i 200 år, som endeligt har vundet en gang for alle. Ja, så hvis man skal stille det sådan helt på spidsen og gøre det med hegelske begreber, så kan vi sige, at den her forestilling om en eller anden cirkulær verden, hvor alting går igen, igen og igen, det er det, som han kalder det substantielle liv. Og så er hele pointen med det her forår, kan man groft godt sige, det er, at det sande skal ikke bare forstås som substans, men også som subjekt. Og subjektet er så det, der altid bryder op i de her cirkulære livsformer. Og det betyder så, undskyld mig, det betyder så faktisk, at i den læsning, så er Fukuyama faktisk radikalt anti-hegelianer, fordi at for ham er der netop kun substansen tilbage nu. Ja, altså pointen er jo, at, kan man sige, at hvad det hedder, det der sker for Fukuyama, det er, at Hegel han finder rigtig nok subjektet, som på en eller anden måde sætter det her brud en gang for alle, fransk revolution og så videre, demokrati fremad. Men tanken er så i en Fukuyamas læsning, at der kommer en ny substans bagefter. Altså, så vi går fra en substans til et subjekt, der bryder op til en ny substans. Altså, for nu at skære det helt ned ja, til ja, nu er der kun substans tilbage, og det var også det, han skrev dengang, ikke? Fukuyama, han måtte indrømme, det bliver sgu nok lidt kedeligt, faktisk. Hvad skal de der sidste mennesker på jorden få tiden til at gå med, fordi nu er der jo ikke flere politiske reformer at kæmpe for. Og der er det så, at Hegel i det stykke, som vi har fat på i dag, begynder at snakke om videnskaben. Om først og fremmest altså det, som han kalder at skille eller at udskille. Han siger et sted på side 23, det udskilte og uvirkelige selv er et væsentligt moment. Og han går videre og siger, at forstanden er den absolute magt. Og hvad er det, forstanden kan? Forstanden kan lige præcis skille. Altså forstanden er i stand til at sige, det her er ikke det der. Forstanden er i stand til at holde objekter på afstand af hinanden og så videre. Hvis vi, ja, det parallelle begreb, som man tit vil snakke om, omkring Hegel i forhold til forstanden, vil være fornuften. Og der vil fornuften så måske være det, som kan se sammenhænge, det som kan genskabe sammenhængen efter, at forstanden har brudt op. Og der er det bare værd at bemærke, at Fukuyama altså tager fejl, og at vi har ret her, fordi det Hegel siger på det her sted, det er, at det er forstanden, der er den absolutte magt. Han siger ikke fornuften. Han siger, at det først og fremmest denne kraft til at sætte negative skel, sætte forskelle, sætte sondringer, sætte dette er ikke dette. Og det er en magt, som vil blive ved. Og det er en magt, som først og fremmest gør det, at den i virkeligheden udskiller. Altså, den skaber affald, lige præcis som vi har snakket om nu. Ikke? Altså, det man gør, når man udskiller noget, det er også altid at sige, det her er det væsentlige, og det her er det uvæsentlige. Og når man så har gjort det, så er det interessant, jeg synes Hegel faktisk, at man tit, lige præcis som man siger, det udskilte og uvirkelige selv er et væsentligt moment. Altså det, der bliver sat som det uvæsentlige, er i virkeligheden det, som er det virkelig interessant. Det, som får affaldskarakter, det, som bliver, som det hedder med et andet gammelt filosofudtryk, det accidentale. Altså det, som i virkeligheden ikke skulle kunne eksistere uden noget andet. Lad os tage et gammeldags eksempel. Farven på mit tøj kan ikke eksistere uden tøjet. Altså farven er på en eller anden måde noget tilfældigt, accidentalt i forhold til tøjet. Men det, som Hegel siger, man kan med forstand, det er faktisk at give det, der normalt kun ville have accidental eksistens, selvstændig eksistens. Det, som ikke kan eksistere uden noget andet, kan kraft i kraft og forstand lige pludselig få lov til at eksistere som sådan. Og det er det, som mennesket mere end noget andet kan hævde sig på. Altså denne evne til at hæve det uvæsentlige frem og interessere sig for det. Eller, som vi gør i det her program i dag, give sig til at snakke om affald, som om det skulle være noget særligt og interessant. Det var måske den lille korte version af, hvad det er, Hegel leverer til os i dag i Læseklubben Det Døde Ord.
Ja, apropos det døde ord, så siger han faktisk også et sted her, at det at holde det døde fast, kræver den største tankekraft. Altså det handler netop ikke om at holde tænkningen sådan opret kørende i live, eller viderebringe det levende ord, som nogen vil kunne forestille sig. Jamen, tænkning, det er noget, der handler om, at man ligesom bliver ved med at stille spørgsmål, og bliver ved med at overveje, og bliver ved med at... Nej, det at kunne hæge sig fast i det, der på en eller anden måde er dødt og uvirkeligt, det er i virkeligheden tænkningens måske største kraft, siger Hegel. Så der er nogle spændinger på færre her i det, den her passage, som peger i hvert fald i en anden retning end den måde, som folk som Fukuyama vælger at læse Hegel med. Og det er på sin vis, altså når vi igen vender tilbage til snakken om, hvad det vil sige at opleve store brud, og hvad det vil sige at erfare revolutioner, giver det også et godt blik på sagen, tror jeg. Altså, hvis man virkelig vil vide, hvad der skete med den franske revolution, så er det måske ikke dårligt at overveje, hvad skete der med behandlingen af affald i samme forbindelse. Altså, hvad gjorde... Ikke bare at hænge sig fast i, om den franske revolution, det er noget med store begreber om frihed, lighed og broderskab, men hvad skete der med affaldet? Jeg ved det faktisk ikke, men der selve det, at man prøver at forstå de her store omvæltninger og den måde kulturen lever videre på og formforandrer sig og så videre i accidensen, som begrebet vil være. Det i sig selv er en virkelig væsentlig og meget hegeliansk tanke, som man kan blive ved med at holde fast i. Altså hvad skete der med affaldet efter det arabiske forår? Kunne også være et interessant spørgsmål. Altså hvem rydde op på Tahrirpladsen efter at de var blevet færdige med. Hvem tog skrald? Og det er vist et spørgsmål, som de ikke er helt på plads med endnu, men der er i hvert fald noget, som er værd at overveje i den forbindelse. Så, og det igen er en måde at sige på, at vi kan aldrig helt være sikre på, at vi er vendt tilbage til en substantiel livsform, som på en eller anden måde er fri for subjekt, fri for brud, fri for... det, der vender tilbage og forstyrrer på forskellige vis. Jeg havde en underviser på universitetet en gang, der blandt andet havde læst en del psykoanalyse og sagde om en af sine studerende, som var sådan et af de der helt usædvanligt velfungerende mennesker, som tilsyneladende bare gjorde sine ting og var dygtig og afleverede sine opgaver til tiden og aldrig var uvenlig over for nogen og sådan noget. Og så sagde han om det der med, jeg kan ikke engang huske, om det var en mand eller en kvinde, men underviseren der sagde, hvor går hans traume hen? Altså, hvor bliver det af? Hvor er hans traume? Og på en måde er det også det, som Slavoj Žižek for eksempel, som vi sagde før, vil sige, hvis man kommer ind i et hjem, eller kommer til en anden kultur, så er det ikke bare et spørgsmål om, hvad er jeres syn på menneskerettighederne, eller hvordan hænger, hvordan er jeres værdisæt, og hvordan fungerer jeres sprog, men hvor bliver jeres affald af? Altså, der er altid et eller andet, som vi ikke forholder os til, noget, som vi ikke kan håndtere, noget, som... skiller sig ud, som vi skiller os af med. Og det er i virkeligheden mere interessant, end det, som vi på overfladen synes at have styr på, og den måde, som vi selv tænker, at vores liv og kultur hænger sammen. Ja, så det er også selvfølgelig vigtigt at holde fast i affaldet som en lille smule metafor her, ikke? Altså det, som i selvbeskrivelsen, eller selvforståelsen, eller den cirkulære livsform, eller hvad man nu ellers... Altså det, som man ligesom går rundt og tænker om sig selv, at det her fungerer. Hvad er det, der bliver glemt der? Der vil altid være et eller andet, som bliver ved med at presse sig på, som det, man for alt i verden ikke vil snakke om. Og det i sig selv er noget, som man ikke kan komme bag om. Noget, som man ikke kan sætte sig fri af. Og af den årsag alene, kan man sige, at historien aldrig for alvor vil være afsluttet. Og det var slut? Ja, det var slut. Slut for denne gang på det døde ord. Det døde ord. Skal vi lige få lidt lektier til næste uges skole? Vi skal have lektier for til næste uge. Og der skal vi læse fra side 26, altså i Gyldendals udgave, Åndens umiddelbare derværende, hvor vi er kommet til, og frem til side 30, hvor Hegel skriver i den matematiske erkendelse. Når det er sagt, så synes jeg, vi skal tage en kort afstikker til vores faste indslag, det døde ord, som er læseklubben, hvor vi læser Hegel. Og jeg skal lige sige til lytterne, at du lytter til Radio 24/7, og programmet hedder Center for Vild Analyse, hvor vi i dag generelt snakker om konferencer og hvorfor de holdes. Men nu har vi altså vores læseklub, Det Døde Ord. Ja, læseklubben Det Døde Ord, hvor vi som sagt læser forordet til Hegels Åndens Fænomenologi.
Og i, ja, i denne uge har vi læst fra side 26, der hvor han skriver åndens middelbare derværen, til side 30 i den matematiske erkendelse, i den udgave, som Gyldendal for et par år siden lavede af hele værket Åndens Fænomenologi. Og ja, det er jo... Så selv et undskyld. Ja, vi går dykker ned i teksten i dag, hvor Hegel netop faktisk taler om noget, som er interessant for den diskussion, vi har gang i dag, nemlig hvad er viden? Altså det som temaet er for den her lille passage, som vi har læst fra side 26 til side 30 i Gyldendals udgave, er, hvad er viden, og hvordan opstår den? Og der har Hegel et meget særligt bud, og som han sådan kort skitserer først. Men det, som vi måske lige skal starte med, det som han senere hen i passagen her kommer ind på, at viden ikke er. Og det er interessant nok, eller det ikke bare kan være, lad os formulere det på den måde. Det er interessant nok matematiseret erkendelse, eller matematisk erkendelse. Det, som Hegel siger om den matematiske erkendelse, er, at det er rigtigt nok, den er abstrakt, og det lyder jo egentlig meget fint. Det abstrakte, det lyder godt og smukt. Og så forestiller man sig også, at den på en eller anden måde er ren i sammenhæng dermed. Men det der, han vil sige, at det er lidt mere problematisk at forestille sig, at matematikken skulle være den rene erkendelse, som så kan udfyldes af forskelligt form for indhold, og det i sig selv er det, der skulle udmærke matematikken, at den netop er så ren. Det er det, som han problematiserer ved at sige, at den matematiske erkendelse... Altså man kan sige, i sig selv er det jo et ret radikalt udsagn at komme med af Hegel, ikke? At sige, jamen matematik er ikke nødvendigvis videnskab. Altså det er en frisk udmelding i forhold til den almindelige opfattelse, og ikke mindst filosofihistoriens opfattelse. Og så fra en mand, som man umiddelbart vil kalde idealist, ikke? Jo, det ligger på grænsen af, om altså er der noget galt med matematikken selv, eller er det, at matematikken er blevet gjort til et slags forbillede på, hvad viden overhovedet er, som er problemet? Og det, på måde, altså Hegel gør næsten lidt grin med matematikken indimellem, men han kritiserer også det her forestilling om viden, som den viden, som den såkaldt rene matematik kan etablere for os, at det er billedet på viden overhovedet, og det er netop ikke videnskab i Hegels forstand, fordi videnskab handler om ikke at være abstrakt, men om at rumme alt det, som som matematikken må skære væk, hver gang den udtaler en såkaldt sand sætning. Tag et eksempel. Altså Hegel snakker her i passagen her omkring om det pythagoræiske bevis for, hvordan man kan beskrive en retvinklet trekant med sætningen A-janden plus B-janden er lige med C-janden. Det har vi alle sammen hørt om i skolen på et eller andet tidspunkt, det er jeg sikker på. Og der knytter sig altså en bestemt form for praksis omkring bevisførelsen for, at den her sætning er rigtig. Det, som han siger, som i første omgang egentlig kan virke lidt mærkeligt, men som man skal holde fast i, det er, at der er ingen, der vil påstå, at i den her bevisførelse, der er det bevisførelsen selv, der tænker, eller at trekanten selv tænker i og med, at det bliver bevist, at det er sådan, det hænger sammen. Og det, som Hegel så tager fat på at sige, at hvis vi virkelig skal have fat på, hvad viden er, det vil sige, hvis vi virkelig skal vide, hvad viden er, så bliver vi nødt til at finde en anden model, hvor det, der ved, på en eller anden måde stemmer overens med det, der vides. Og det er den filosofiske erkendelse, som på den måde ikke har den her adskillelse mellem subjekt og objekt i erkendelsen, som er det, der mere end noget andet i virkeligheden kendetegner os, en matematiseret, formaliseret erkendelse, som siger, at der er det her objekt derude, og det er sådan set, hvad det nu er for sig selv. Det kan jeg beskrive matematisk med mine beviser, med mine udregninger osv., men der er en meget, meget klar forskel mellem de her to. Og
denne forskel, altså forskellen mellem objektet og det subjekt, der beregner, hvad objektet er. Og denne forskel i sig selv udgør et problem for en forståelse af, hvad det overhovedet vil sige, at viden er. Fordi der skal man netop vide noget om viden. Altså. Og der går det ikke, at det objekt, som man ved noget om, er noget helt andet end det objekt, eller det subjekt, der ved det. Altså, subjektviden og objektviden bliver nødt til på en eller anden måde at stemme overens, for at man kan vide, hvad viden er. Og det er den filosofiske erkendelse, som skal nå frem til en eller anden forståelse af den her art. Og der er det så, at Hegel i passagen her beskriver, at okay, så vi har altså de her to elementer i vores erkendelse, det subjektive og det objektive, og de passer ikke umiddelbart sammen. Altså normalt så har vi en meget abstrakt måde at omgås vores viden på. Det er sådan, at vi forestiller os, at jeg er det, der ved, og det, jeg ved noget om, det er noget andet end mig. Og det er sådan set fint nok. Men hvordan forstår vi så vores viden, er spørgsmålet. Og det er ikke noget nemt. Det er ikke noget nemt, nogen nem cirkel at få kvadreret her. Altså, det er derfor, bogen er lang. Altså, at vi skal virkelig igennem nogle forsøg på at konstellere de her to elementer over for hinanden på rigtig mange forskellige måder, før vi når frem til en eller anden forståelse, som kan bringe os i nærheden af, hvad det vil sige, at vi kan vide noget om, hvad viden er. Ja, nu vi talte om lige før ikke om matematikken som sådan en abstrakt erkendelsesform, så altså, selve forståelsen af, hvad abstrakt er, der Hegel har også skrevet en berømt lille tekst, der hedder Hvem tænker abstrakt, hvor han på en måde vender det på hovedet, hvad vi egentlig normalt forstår ved abstrakt. Fordi normalt vil man jo sige, at sådan en bog som Fænomenologi des Geistes, det er sådan en abstrakt bog med en hel masse mærkelig filosofi og spekulation i, som er svær at forstå og sådan noget. Men Hegels pointe er sådan set, at det abstrakte er lige præcis det modsatte. Det abstrakte er, hvis man tror, hvis nu vi tager udgangspunkt i det med subjekt og objekt, at der er en hel masse sande sætninger i verden, som man kan udsige, for eksempel om en eller anden ting, eller om en sag, eller om et menneske. Og så kan man sige, ved at udtrykke noget i det eksempel, han bruger i den der Hvem tænker abstrakt, det er, at man udtaler om menneske, at han er morder. Om en morder, som faktisk er morder, at han er morder. Og i det, man udtaler den sætning, så har man sagt noget sandt, og så ved man, hvad det er, der gælder om det der menneske, nemlig at han er morder. Og så siger Hegel, at det stiller de fleste mennesker sig tilfreds med, at den der viden, om den er jo sand om ham, at han er morder, og så ved vi noget om ham. Og så siger Hegel, det er lige præcis abstrakt, at hvis man siger om noget som en såkaldt sand sætning om noget, og siger, at det er nok at sige det, kunne man sige, så har man ikke forstået noget som helst. Og så er man netop ikke en konkret viden, for den konkrete viden vil bestå i at sige, at han er morder, fordi at den og den sammenhæng gjorde han det og det, og der skete sådan og sådan, og det skal forstås i en større historisk eller psykologisk eller social kontekst og alt muligt andet, og så forstå selve den kendsgerning, at et menneske er en morder, for at forstå det konkret, skal man på en måde faktisk næsten kende hele verdenshistorien. Og det er ikke for at sige, at man så ikke skal stille nogen til ansvar eller kræve straf eller sådan noget, men man kan ikke isolere et bestemt element og sige, at hermed har jeg sagt noget sandt, som udtømmer noget som helst. Tværtimod, det er abstrakt. Det er abstrakt at sige, her er et bord, for eksempel. Det er abstrakt, ja, for Hegel. Ja. Det er et bord, vi sidder ved nu, for eksempel. Ikke? Men det er abstrakt at sige, at jeg hermed har sagt noget sandt. Altså, fordi for at forstå, at det her er et bord, så skal jeg forstå, hvordan det er lavet, hvem der har konstrueret det, hvilke materialer det er lavet af, hvilken rolle det spiller her i den her sammenhæng og alt muligt andet. Og igen, i princippet, hele verdenshistorien skulle jeg forstå, for at forstå, at her er der et bord. Og så en ting til, fordi man kunne godt forestille sig, at en sådan abstrakt viden på en eller anden måde akkumuleredes. At man først vidste noget om bordet, og så vidste noget om lokalet, og så vidste noget om byen, som det står i, og bygningen, og verdensrummet, og alle atomer osv. At man på en eller anden måde, hvis man lagde alle de her ting sammen, så ville man have fået den konkrete viden. Og det er faktisk ingen gang nok. Og det er derfor, at Hegel holder meget fast i det her med, at der er det her underlige forhold mellem subjektet og objektet, altså den, der ved, og det, der vides, som igen og igen går fejl af hinanden og brydes, og først og fremmest bliver redefineret efter, at der vides mere. Så det er ikke bare sådan, at vi ved mere og mere og lægger det hele sammen i en stor stak, og så har vi fået rigtig meget viden, og til sidst kunne vi måske vide alting. Men nej, vores viden omstyrtes og restruktureres igen og igen, alt efter hvordan vi gør os erfaringer. Og vi selv omstruktureres og reformuleres igen og igen. Jeg tror, hvis man skal slutte læseklubben af for denne gang, så er en god måde at illustrere den her pointe hos Hegel, det er ved at fortælle en vittighed. For det er faktisk vittigheden, der har den erkendelsesstruktur, som Hegel er ude efter her.
Der er en vittighed, der går således. En mand kommer hjem fra arbejde, og i det samme øjeblik, han træder ind ad døren, så råber han til sin kone, som står ude i køkkenet, hurtigt, skaff mig en øl, inden det begynder. Og konen, hun kommer ud og giver ham en øl og kigger lidt mærkeligt på ham og går igen. Og han sætter sig så ind i sofaen og drikker hurtigt øllen, og så råber han igen efter konen, hurtigt, hurtigt, skaff mig en øl, inden det begynder. Og så, okay, nu ser hun sådan lidt træt af situationen. Det er ikke ligefrem, fordi hun synes, det er hyggeligt mere, men hun kommer med en øl til ham og giver ham den, og så sjovt nok, så drikker han den helt vildt hurtigt igen og råber, hurtigt, skynd dig, det er lige ved, at det begynder. Kom med en øl mere. Og så kommer hun med en øl mere, og så bunder han den, og så går hun amok på ham og skiller ham hæder og ære fra og siger, din usle mandsling, dit sløve drog, din dårlige karakter. Hvad, kan du overhovedet noget som helst ud over at sidde på en sofa og drikke bajer? Og så siger man selvfølgelig, så er det begyndt. Og pointen er her, at det, der sker i den her vits, er, at med afslutningen, med pointen, der forandres det, som vi troede hele historien handlede om, nemlig at han skulle til at se fodbold eller sådan et eller andet, til at være en gentagelse af det, som han i virkeligheden selv gør. Altså, det er hans egen vej frem til at provokere en rigtig, rigtig rimelig reaktion frem, som i virkeligheden er den erkendelse, der opstår i sidste øjeblik. Altså, det vil sige, at fra at vi har troet, at der var et eller andet, en eller anden afstand mellem subjektet og objektet i vittigheden, så ender vi med at stå med en viden om, hvad viden var her. Altså, vi ender med at stå med, at det var manden selv, som ligesom kom hjem til sin egen konens skæld ud, og det var det, der skulle begynde. Ja, hans udsagn producerer på en eller anden mærkelig måde sit egen sandhed, ikke? Lige præcis. Og det, han siger det som en konstatering til slut, men eller i starten, men det bliver egentlig først en konstatering til slut. Netop. Og det er den her form for, man kan kalde det en retroaktiv rekonstruktion, at det noget var, som er de bevægelser, som Hegels fænomenologi undersøger og er interesseret i. Hvad sker der egentlig med vores viden, når den finder hjem? Fordi så viser det sig lige pludselig, at det, vi troede, den var en viden om, var noget andet, end det, det var. Og det viser sig også, at den viden selv, det som viden var, også var noget andet, end det, den var. Så derfor, for overhovedet at komme i gang med at tænke videnskabeligt på den rigtige måde, vil Hegel næsten sige, så skal man læse hele Fænomenologi des Geistes, så kan vi finde ud af, hvad det var for en viden, vi i starten troede, vi havde. Og læse den lige præcis med en forventning om at få fortalt en god vittighed. Altså, for alt i verden ikke læse bogen som sådan en abstrakt og tung og svær og akkumulation af svære, tunge, vanskelige sætninger, som ikke er til at forstå, og som man måske kan slås lidt med, og så til sidst har man forstået det hele og samlet det i en stor pose, den viden, man har om Hegel og hvad han også ved. Men derimod, læs den med forventning om at blive overrasket. Med forventning om, at der kommer en pointe på et eller andet tidspunkt, som vrider det lidt ud af kontrol, og som måske endda kunne være sjov. Ulerne er ikke, hvad de ser ud til. Som David Lynch, han meget fint siger. The owls are not what they seem. Så det kan I tænke lidt over. Til næste gang, der læser vi fra side 30 i den matematiske erkendelse til side 34. Det kunne nu synes påkrævet at sige noget mere om denne bevægelsesmetode eller om videnskaben. Og måske skal vi bruge det til at kaste bolden videre til vores faste indslag, som er læseklubben Det Døde Ord, hvor vi jo læser Hegel. Og vi vil læse forordet til, eller fortalen til Fænomenologi des Geistes. Ja, hvor vi læser i Gyldendals oversættelse af Åndens Fænomenologi, altså forordet, og vi er kommet til side 30, og ind til dette program har vi læst siderne 30-34, der hvor Hegel skriver i den matematiske erkendelse af indsigten en aktivitet, og om til side 34, hvor han skriver, det kunne nu synes påkrævet at sige noget mere om denne bevægelsesmetode eller om videnskaben. Og meget passende, så er vi jo faktisk på det her sted med Hegel inde i en diskussion, som ligger i hvert fald i omegnen af det, vi snakker om i dag. Altså hvordan sproget nogle gange vrøvler, og hvordan sproget især, og det er måske det, som vi ikke, altså det, der er på den anden side af vores tema, kan man sige. Altså hvordan sproget virkelig kan være reguleret og stramt, præcist organiseret efter meget, meget rigide regler, som siger noget om, hvilke ting, der kan stå, hvordan, og hvordan noget overhovedet kan give mening. Og det er selvfølgelig
det matematiske sprog, som Hegel her har fat i, og hvad det vil sige, at matematikken er mange, og også på Hegels sted er mange, og det er bestemt ikke blevet mindre, bliver anset for at være sådan det ideelle billede på, hvad videnskab er, og hvad videnskab skal være. Og det bruger han ret meget energi på at diskutere, hvad er det for noget med det her matematik? Altså, og noget af det, som han griber fat i, er den her forestilling om formalismen. Altså, matematikken er det ultimativt formelle sprog, det vil sige det sprog, som på sin vis lige præcis kun taler i tautologier. Altså, matematikken som sådan siger jo ikke andet end, at det, der står på den ene side af et lighedstegn, er lige det, der står på den anden side af et lighedstegn. Altså, det er sådan set det, som det hele handler om. Hvis du siger 2 plus 2, så er det sådan set lige med det firetal, der står på den anden side. Og den formalistiske forestilling om, at matematikken er den her skabelon, eller det her skema, igennem hvilket vi kan forstå, hvad videnskab ellers er så også en forestilling om, at jamen, netop fordi matematikken er ren på den her måde, så kan vi fylde alt muligt indhold ind i den. Vi kan for eksempel betragte planeters bevægelser, eller vi kan betragte befolkningers tilvækst, eller formindskelse, eller vi kan betragte kapitalens bevægelse rundt omkring i økonomien, eller hvad man nu ellers kunne finde og på. Og udregne sandsynligheden for alt muligt. Lige præcis. Og altså, jeg tror faktisk, at lige præcis det her med den økonomiske videnskab vil være et ret godt eksempel på det, som Hegel siger, fordi han er skeptisk over for den her forestilling om matematikken som alene ren. Altså, han giver den, at den er abstrakt, men det betyder ikke nødvendigvis, at den er ren. Renhed har en lidt anden betydning for Hegel, og det er måske også det, der er pointen, men renhed har det ved sig, at det ikke nok bare at sige, at det er tomt. Det skal også være sådan, at det på en eller anden måde griber sig selv, eller forklarer sig selv, eller har en begrundelse, som ikke står i den tomme luft. Og pointen med langt de fleste, og det er i virkeligheden en pointe, som matematikken også stadigvæk er, altså, du kan sagtens sige, at Pythagoras, som vi også snakket om i sidste uge, altså den her sætning, A i anden plus B i anden er lige C i anden, kvadratet på kateterne er lige summen af kvadratet på katheterne er lige kvadratet på hypotenusen. Altså, det er sådan set rigtigt nok, hvis du antager et euklidisk geometrisk rum, det vil sige et rum, der er tredimensionelt og med lige store enheder imellem punkterne osv. Hvis du derimod antager et krumt rum, altså, så er det simpelthen ikke rigtigt. Så skal du have gang i en anden matematik til at beskrive, hvad trekanter er. Og det er noget, som matematikken i dag er fuldstændig på det rene med. Altså, det ved de godt, matematikerne. Og det er blandt andet også derfor, at der har været en stor slåskamp i matematikken om, hvordan man får givet et egentligt grundlag til den matematiske videnskab. En slåskamp, som endte med, at man sagde, det var godt være, at vi ikke lige finder ud af det lige foreløbig. Der er alle mulige matematikere som Cantor og Gödel og i øvrigt også i omegn af Wittgenstein, Russell og Whitehead, som havde forskellige brydninger omkring det her. Og man endte indtil videre i hvert fald med ikke rigtigt at have de vise sten, som sagde, det er derfor, at matematikken er ren. Så matematikken er egentlig med på det, som Hegel siger om, eller matematikken er i dag, er med på det, som Hegel siger om matematikken her. Nemlig meget simpelt, at den er altid sat ved et begreb. Og et begreb er ikke nødvendigvis matematisk. Og hvis vi så går tilbage til den økonomiske videnskab, så er det, som måske også i virkeligheden er sådan den almindelige, hverdagslige forståelse af, hvad økonomisk videnskab er, og til del selvfølgelig i høj grad nogle skoler af økonomisk videnskab, så handler det jo meget om, at den økonomiske videnskab er eksakt, netop i den matematiske forstand, at man kan lægge indhold ned i nogle formler, som så kan udsige nogle forventninger og statistiske osv., til hvordan for eksempel mennesker vil opføre sig, og hvordan renten vil udvikle sig, og hvordan arbejdsløsheden vil udvikle sig, og hvad der vil være det mest rationelle at gøre så i sidste instans. Og hvor mange milliarder vi kommer til at mangle i husholdningen om 20 år, ja. Eller bare 10 år. Altså de her forestillinger om, at man kan lave de her beregninger på, hvordan økonomien, husholdningen, kommer til at arte sig fremover. Det er noget, som er kommet ud af, at den økonomiske videnskab, især i det 20. århundrede, har gennemgået en
meget, meget omfattende matematisering. Altså, økonomien var i begyndelsen, hvis vi går helt tilbage til. Grækerne egentlig ikke en matematiseret videnskab i den forstand, at man lavede statistiske beregninger og sådan noget. Det er noget, der kommer til, man har fundet på, at man kan bruge statistik inden for økonomien. Men økonomien omkring, lad os sige, Hegel var også interesseret i både Adam Smith og Ricardo, ligesom Marx var det, men i de tidlige år der, altså der var den mindst lige så meget en historisk videnskab, som den var en matematisk videnskab. En beskrivelse af ting, der finder sted, men ikke nødvendigvis en måde at lave kalkulation på de ting, der finder sted. Og denne forestilling om, at man kan kalkulere det, er altså... Det er selvfølgelig noget af det, der måske mest af alt driver den matematiske eller den økonomiske videnskab fremad i dag, at man har sådan en forhåbning om, at man kan blive lige så ren og lige så stringent og lige så stram en videnskab, som de andre succesfuldt matematiserede videnskaber, som for eksempel fysik eller kemi. Altså tænk sig, hvis man som økonom kunne sige noget, der var lige så stramt og rigtigt og evigt gyldigt, som det en fysiker kan sige, når han siger, at tyngdeaccelerationen er næsten 9 meter per sekund i anden i Danmark. Den er lidt mere nede omkring ækvatoren. Man kan måske tilføje det her lille fun fact til det med økonomien, at, og måske af samme grund, som du nævner der, Rasmus, at Nobelkomiteen i Sverige netop ikke har en Nobelpris i økonomi, selvom vi de fleste af os går og tror det. Det, der findes, det er, at der er det svenske akademis pris i økonomi, som bliver udgivet samtidig som Nobelpriserne i fred og fysik og litteratur. Og litteratur og medicin, eller hvordan det nu er. Men økonomien har altså ikke, nyder ikke samme anseelse i dybest set. Eller den gjorde det ikke, men den har netop tilvundet sig det på en eller anden besynderlig måde. Altså, og det er igen fordi, at den er lykkedes med at lave nogle matematiske modeller, som virker nogenlunde, og så er jeg til kommer i kriser, som vi da ellers har erfaret, at de kan komme det i disse år. Men selve det, at man kan lykkes med at skrive formler i virkeligheden, er i sig selv et greb, som virker besnærende, og det er nok den pointe, vi skal have fat på her med Hegel. Altså det, at man kan lykkes med at skrive et tal, som er sit resultat for en videnskabelig undersøgelse, er noget, der virkelig batter, hvis man vil få anseelse, magt og så videre som en videnskabelig praksis. Altså man har også det, der hedder en sum i matematik også, og så bruger man mere end det, der hedder en opsummering, når man sådan bruger ord, kan man sige. Det er jo noget, vi kunne gøre her i programmet, lige opsummere. Altså man har en anden forestilling om, at tallene kan opsummere og blotlægge et helt samfundssystem. Altså Hal Koch sagde, intet over, intet ved siden af. Og det var demokratiet, han mente her. Men nu har vi jo rent faktisk økonomien, som næsten er ved siden af. Eller det er i hvert fald ved siden af. Vi har nogle økonomiske vismænd, som simpelthen bliver taget med på råd tænketank, som er en fremskrivningsmodel. Og det er der er partier, der simpelthen insisterer på, at vi skal følge den model. Så der er rent faktisk, altså, at det er ikke et spørgsmål om, at der kommer nogen ind med forskellige meninger. Vi har et system, der bare en formel, og den skal vi bare leve efter, så skal vi bare finde ud af, hvor hurtigt vi kommer i gang med det. Ja, og det er meget rigtigt, fordi det som og det som måske også tit og ofte vil være reaktionen på sådan nogle overvejelser som dem her, altså hvad er det egentlig for noget med matematikken og den, eller med økonomien og dens matematisering, er at man så vil insistere på, jamen økonomien er også altid politisk. Det vil sige, at man vil sige, at der er altid interesser, og der er altid vilje, og der er altid nogen, der er interesseret i, at man regner på en bestemt måde, og nogle andre, der er interesseret i at regne på en anden måde. Og det er sådan set ikke forkert. Men det, som Hegel måske kan give til diskussionen, altså den form for indvending der er altid interesser bagved, vil være sådan en eller anden ny marxistisk måde at gå til det på. Det, som Hegel ville kunne tilføje, det var, at nogle gange er det ikke engang interesserne. Altså, nogle gange så er det systemerne selv, som lykkes med at sætte
en bestemt dagsorden, at sætte en bestemt form for model, eller en bestemt betragtning, eller en bestemt matematisering, som den, der ligesom skal være gældende. Og det er faktisk måske i virkeligheden den skarpeste ideologikritiske pointe, som man kan levere i den her pointe, at det ikke engang altid er bare er interesserne, som styrer den matematik, som styrer økonomien, men at der er et eller andet begreb, det vil være helt præcis måde at sige det på, det er sat ved et begreb. Og det begreb er ikke, det kan være influeret af politik, det kan være influeret af vilje, det kan være influeret af alle mulige patologier, men det kan også bare være influeret af matematikken selv, eller matematisering, eller af et eller andet system. Og begrebet gør noget. Det er måske den væsentligste hegelske pointe, at begrebet er bestemt ikke bare et ord, som man placerer i et hæfte, som man siger sort eller grøn eller hvad. Det er ikke aktivt, eksplosivt, præcis på samme måde som A lige A kan ende med at være A er lige ikke A. Eller af, ikke lige af. Det var alt, hvad vi havde fra det døde ord i denne uge. Til næste gang, der læser vi fra side 34. Det kunne nu synes påkrævet at sige noget mere om denne bevægelsesmetode eller om videnskaben, og om til side 39, som vi allerede har været inde på, at det fordi substansen i sig selv er subjekt. Vi har også et fast indslag i programmet her, og vi vender tilbage til... til Biers film Hævnen, efter at vi har været et kort smut omkring læseklubben Det Døde Ord, som vi læser for tiden. Og der læser vi jo Hegels Åndens Fænomenologi, eller rettere sagt, vi læser forordet til Åndens Fænomenologi, og vi er kommet et stykke ind i det efterhånden, og vi har de sidste par gange diskuteret blandt andet videnskaben og sandheden og videns status, og hvordan viden for Hegel... det egentlige begreb om viden ikke er en abstrakt viden, som kun tror, at man kan udsige sande sætninger, og så har man sagt det, der siger om sagen, men at den virkelige viden er en slags arbejde, der inkorporerer sin genstand i sig og forandres undervejs. Ja, hvor både genstanden og den, der ved noget om genstanden, nødvendigvis udvikler sig, eller springer, eller forskyder sig, eller kommer... på kant og på siden og skævt i forhold til hinanden, således at erfaring med Hegel netop ikke bare er det, at man indsamler, akkumulerer data, eller hvis man efterhånden er vendet til, at solen står op om morgenen, så bliver den nok ved med at gøre det, og så kan vi anlægge vores afgrøder, eller hvad det nu ellers måtte være efter det, men den her sådan en eller anden forestilling om, at hvis vi bare opsamler nok viden, så skal vi nok kunne finde ud af at agere i verden, derefter, hvad vi har samlet ind. Så det som Hegels erfaringsbegreb, det som Hegel handler om, det er, at erfaringer også er noget, som betyder, at vi er til fuldstændig må afvise alt, hvad vi har indsamlet. Også selvom det egentlig kan være rigtigt nok. Altså, det er stadigvæk rigtigt nok, at solen står op om morgenen. Men der er et eller andet perspektiv, som man kan lægge på den sag, som fuldstændig forskyder det perspektiv. For eksempel selve det, at det altså er jorden, der drejer sig rundt om solen, og ikke omvendt, så ikke solen, der står op om morgenen. Og det var det, som vi startede med at sige den allerførste gang, da vi diskuterede foråret her. Det var jo, at Hegel starter med at sige, at det gentager han her på en anden måde, netop i en kritik af Kant, som vi nu skal lige se et par ord om, at han starter med at sige, at man kan ikke begynde en filosofisk bog med at forklare, hvad det er for nogle grundbegreber, man har, og hvad man vil bevise om dem, hvad de betyder fra starten. Det må først udvikles simpelthen igennem den dialektiske bevægelse, som filosofien udgør. Og her i det stykke, vi er kommet til i dag, der siger han meget eksplicit, at den formalisme, eller den måde at forstå filosofi på, som ligger i Immanuel Kants filosofi, det er netop sådan en type af filosofi, der tror sig at have nogle faste begreber på forhånd, som man kan opstille, og bagefter kan man så beskæftige sig med de der ting ude i verden, som på en eller anden måde skal passe hertil. Ja, hans pointe er, at det er sådan en tankegang, som faktisk går igen i, ikke bare i en bestemt videnskabsopfattelse, som man fandt den hos Kant med det, han kalder skemaer i den passage, som vi skal nok lige sige, at det, vi har læst til denne gang, er fra side 34 til side 39, hvis I følger med i bogen derhjemme, altså Gyldendals udgave. Men i den her passage, der kritiserer han netop den her skematankegang, som er Kant, altså som er en forestilling om, at begreber, det er sådan nogle kasser, nogle skemaer, som man kan passe verden ind i, og de udgør så et mere eller mindre fint masket net. Der er nogle begreber, som falder under andre begreber, så kan man sådan ligesom dele verden op i
i større eller mindre begreber. Og bare for at tage, knytte lidt til den diskussion, som vi kører med nu, så det, som vi snakkede om tidligere med Hollywood-filmen, det er, at den leverer lige præcis færdige begreber. Altså det, som man får i Susanne Biers film, det er netop et moralsk begreb om hævnen. Altså vi ved fra start til slut, at der er et færdigt begreb her, som bliver udspillet på forskellige måder. Man kan lave lidt der er nogen nede i Afrika, der er hævn på en bestemt måde, og der er nogen oppe i Danmark, som har hævn på en bestemt måde, og så kan man sådan spille de her to lidt ud med hinanden. Men begreberne selv ligger fast. Altså, vi har fået at vide, hvad temaet er fra starten. Det står på bagsiden af DVD'en, og det har helt sikkert stået på filmplakaten, og det blev i hvert fald serveret i traileren. Og det bliver sådan set ikke udfordret på noget som helst tidspunkt. Begrebet ligger fast. Virkeligheden kan passes ind i begrebet på forskellige vis. Det i sig selv er en bestemt måde at have begreb på, som i virkeligheden, det som Hegel tager fat på i de her sider, er fordød. Vi snakkede for et par gange siden om, at der er noget væsentligt ved det, at forstanden kan holde fast i det accidentale, i det døde, i det afledte, eller hvad det nu end ellers måtte være. Men det at tro, at al begrebslighed kan gøres op i inddeling i kasser, døde, tomme skuffer, som man kan smide virkeligheden ned i, det er at gå for vidt med det døde ord, kunne man sige. Altså, der skal en eller anden form for liv til i sproget for at først og fremmest skal man måske lægge mærke til det liv, der allerede er i et færdigt, tomt begreb, som for eksempel hævn. Altså, der er mere på færre i selve den sprogbrug omkring det, som gør det til et færdigt begreb, end bare det, at man så kan sige, det passer ind i den her side af virkeligheden, eller i den her side af virkeligheden. For Hegel er det jo på en måde heller ikke netop, det døde ord er netop ikke dødt på den måde, det ligger fast. Det er dødt, eller det er dødt på den måde, at det negative er i ordet, eller i begrebet. Og det er lige netop negativitet, der hele tiden bringer ting videre, der siger, jamen, hævn er ikke bare hævn, altså hævn er også noget andet, og hævn er også en slags, ja, det er noget med gengældelse, men det er også så meget andet, og på den måde, det negative er i begrebet på den måde, at man bliver hele tiden nødt til at, man tvinges til at tænke videre, eller skal i hvert fald forsøge at tænke videre. Og det han vil sige med, altså jeg tror både, altså hvis vi groft skal sætte Biers hævnen og Kant sammen til en hegeliansk syntese der, det han vil sige til sådan nogle former for begrebsbrug, det er, at de inviterer lige præcis ikke til at tænke videre. Altså, du får muligheden for at vælge for eller imod, du kan stille dig inden for begrebet, eller du kan stille dig uden for begrebet, men begrebets rammer kan ikke flyttes. Der kan ikke tænkes sådan, at begrebet kommer til at flytte sig i forhold til sig selv. Der kan ikke overvejes, om begrebet overhovedet passer til sig selv, om det forskyder sig eller forflytter sig alene ved at blive brugt på den måde, det bliver brugt. Nej, når først det er i gang med at blive brugt, så ligger det fast, hvad det er. Det er den formalisme, som Hegel virkelig, og det er værd at lægge mærke til, at her begynder han altså på de her passage, de her sider, at skrue op for sarkasmen og for spotten. Der er smæk for skillingen, når han sammenligner Kant med en kunstmaler, som kun har to farver, rød og grøn. Ja, der er underkøbet en passage, som er næsten helt kirkegårdsk. Altså han Hegel siger her til mod slutningen af den passage, vi har til i dag, at i den type af filosofi, som den type af filosofi, som Kant bedriver, og kantianer, som tror, de kan på en måde have begreberne på forhånd, og så finde ud af, hvad der falder indenfor og udenfor, som Rasmus sagde, at der får man kun indholdsfortegnelsen, men intet indhold, siger han. Og det minder næsten om den, jeg tror, vi har citeret en gang før med Kierkegaard, som han har sådan en lille aforisme et sted, hvor han siger, at det er ligesom filosofien. Med filosofien er det ligesom den mand, der kom forbi en butik, hvor der i vinduet var et skilt, hvor der stod her, vaskes og rulles. Og så gik han ind, fordi han gerne skulle, ville have vaske og rulle sit tøj, og der tog han fejl, fordi det var kun skiltet, der var til salg. Og på en måde er det lidt det samme. Altså her, som Hegel siger om Kant, det er, at her får I filosofi om verden, men det er forkert. I virkeligheden var det kun filosofien, der var til salg. Altså vi skal først bagefter til at beskæftige os med verden, og hvordan den passer ind i filosofien. Og det siger Hegel, det er egentlig ikke rigtig filosofi som videnskab. Fordi filosofi som videnskab beskæftiger sig direkte med det, som det handler om, og udvikler sig derigennem. Og den har lige præcis den her fornemmelse for, at begrebet ikke bare er det, det er. Det siger aldrig bare det, det siger. Og det er måske også, for nu at langsomt afslutte det døde ord, og vende tilbage til snakken om bier, det er også det, der på en eller anden måde går galt i dialogen, som igen også bliver skubbet ind i den
skabelon, som vi har snakket om lidt tidligere, at det er simpelthen en lang reklamefilm. Altså dialogen i Hævnen er netop også sådan, at den man kan være for eller imod, altså man kan, men den kan ikke selv flytte sig i forhold til sig selv. Den er sagt på en anden måde, som så forceret som dialogen i en reklamefilm skal være. Altså den har bestemte pointer, som skal leveres. Der er bestemte begreber, der skal siges på de her tidspunkter, og det kan der ikke flyttes på, og de betyder det, de betyder. Krampagtigt betyder de det, de betyder. Og alene det, at man bliver udsat for at skulle høre på ord, der bare betyder det, de betyder, tilstrækkeligt længe, kan være nok til, at man virkelig bliver trist til mode. Det lever op til alle forventninger. Det lever op til alle forventninger. Ja. Det var en sammensat snak om Hegel og Bier, og vi fortsætter med Bier lige om lidt, men vi skal lige have lektier for til næste gang. Og der læser vi altså igen Gyldendals nyoversatte Hegels Åndens Fænomenologi fra side 39, hvor han skriver, som vi allerede har været inde på, om til side 43, i den resonerende fremgangsmåde er der to aspekter. Og vi går nu over til vores lille bogklub, vores læseklub, hvor vi læser Hegels store værk, Åndens Fænomenologi. Og jamen, jeg ved ikke, om må vi slå ned simpelthen bare et sted, som faktisk er... Vi læser jo fra side 39 til 43 i Gyldendals udgave af foråret her. Og det, som Hegel diskuterer nu, det, han fortsætter sådan set med at sige det, som vi har diskuteret nogle gange på forskellige måder. Altså den første sætning ned på side 39 siger, som vi allerede har været inde på, og det er fordi substansen i sig selv er subjekt, at alt indhold er sin egen refleksion i sig. Altså, substansen er selv subjekt, det vil sige, at tingene er ikke bare sådan, som de er. De er allerede på en måde reflekteret i sig selv, sådan at enhver substans rummer sin egen modsætning, kunne man næsten sige, eller rummer sin egen forskel indskrevet i sig selv. Og det, som Hegel så går mere over til at diskutere den her gang, det er så, ja, det har vi også været inde på før, altså hvad viden er, men også noget om, hvordan man kunne næsten måske fortsætte lidt i sporet. Jeg kan sige, den, der går rundt og sådan bare har sine egne meninger, og vil være uenig i, hvordan tingene sådan fremtræder. Altså, jeg ved nok, jeg har min viden, og den lader jeg mig ikke sådan, den lader jeg ikke udfordre eller slå om. Og Hegel, man kunne sige, det er på en måde, at det er det, som er en, måske hele grundfiguren i værket, ikke? Som hedder Åndens Fænomenologi, men som jo egentlig skulle have heddet Wissenschaft der Erfahrung des Bewusstseins, altså videnskaben om bevidsthedens erfaring. Og det er sådan et erfaringsbegreb, som er i centrum, og det, som for Hegel er åndens fremadskridende, kunne man sige, det er på en måde, at bevidstheden i hver af de stadier, som indtil vi når til den absolute ånd, og den når vi heldigvis ikke til, i hvert fald ikke i den her læseklub, men i hver af sine stadier, der vil bevidstheden skulle opgive sin viden i virkeligheden, eller opgive sin gestalt, eller opgive den sikkerhed, den har om sig selv, og om verden, og om sin forbehold mellem sine begreber og sine genstande. Og det er en meget ubehagelig vej at gå for bevidstheden egentlig. Og det er den vej, som Hegel går hele vejen igennem værket, hvor vi hele tiden får nye gestalter. Jamen, så må vi se på hele verden på en ny måde, sådan set. Og det er det, som er bevidsthedens erfaring, som er det hele handler om, som udvikles igennem værket. Og det er det, som han også taler om her i det her stykke i dag. Ja, og jeg tænker på, om jeg må få lov til at og forsøge at være den lidt uforstående Hegel-læser, som jeg er, og så prøve at opsamle, fordi det er på en måde meget godt, at vi får det her stykke, hvor Hegel starter med lige at gentage sit slogan fra starten af, altså det er hans mest fundamentale statement, det her med, at substansen er subjekt. Altså det er jeg synes, for en umiddelbar måde at tænke på, er det virkelig svært at forstå det her. Og der er to elementer i det, som er svært, synes jeg. For det første, det her med, at substansen selv er subjekt. Altså, det er virkelig svært ikke at, når man taler om hvad viden og forstand og fornuft osv. og forståelse, alle de her begreber for, hvad det vil sige at forstå verden, når man taler om dem, og så ikke at tænke i et subjekt, der perciperer et objekt, eller oplever et objekt. Det er den ene ting, og den anden ting er så,
at at Hegel meget ofte taler i begreber, der er aktive på en måde, så vi har ikke engang subjekt og objekt, vi har ikke engang sådan størrelser, der bare ligger fast, vi har mere gøren og væren, vi har bevægelse hele tiden, vi har et subjekt, der er kendetegnet ved bevægelse, og et objekt, der er kendetegnet ved bevægelse, og de bevæger sig ind i hinanden og ud af hinanden, og og det, som jeg synes er en måde at forstå det her på, det er ved at sige, at det handler ikke om mennesker, det handler om ånden. Og så det handler om kulturen, det handler om, at alting altid allerede er kulturelt betinget. Alt, hvad vi kan tænke os om, alt, hvad vi kan igangsætte refleksioner omkring, vil vi altid allerede gøre inden for de rammer, som vores kultur, vores sprog og vores socialitet har givet os, også når vi tænker over naturen. Så det, vi egentlig gør som subjekter, det er egentlig bare, at vi tager del i den udvikling, som kulturen allerede er i gang med. Og så det er den, synes jeg, er måden, man som almindeligt ikke hegelsk talende menneske kan forsøge at finde vej ind i den her i det her hegelske system. Og det gør sig også gældende, når han snakker om videnskab, som han snakker meget om metode i den her. Ja. Han tror hele tiden, at det handler om videnskabsmænd, der bruger en bestemt metode, og dermed når til sand erkendelse omkring deres objekt. Men det bliver hele tiden tvistet, så man ikke ved, hvem er objektet, og hvem er videnskabsmanden, hvem er det, der gør noget. Og det er fordi, at der på en måde, altså det foregår stadigvæk på ånden, altså hele, lad os sige konkret, hele verdenshistoriens kulturelle udviklingsplan. Det er det, vi følger. Og for så vidt som der er videnskabsmænd, der gør det rigtige, og det er der, fordi Hegel kritiserer dem, der ikke gør det rigtigt, og kommer med masser af spydigheder. Men for så vidt, at der er videnskabsmænd konkrete, som gør det rigtige, så er det fordi, de formår for et øjeblik at tage del i det, som ånden er i færd med selv. Ja, og Hegel, netop lige præcis, det er jo verdenshistoriens synsvinkel, det hele skal ses under, kunne man sige, at når jeg begynder at tale og bruge nogle ord og bruge nogle begreber og udsige en eller anden viden om verden, som jeg har erfaret eller erhvervet mig osv., så er det egentlig, i en vis forstand er det sådan set ikke mig, der taler, så er det verdenshistorien, der taler igennem mig, for de begreber, jeg har jeg fra hele menneskehedens erfaring. Altså, vi har eksperimenteret med ild og vand og med hjul og atomer og alt muligt andet, ikke? Og det har formet den måde, jeg overhovedet kan forstå noget som helst på, og det sprog, jeg overhovedet kan bruge. Og det, som jeg gør, når jeg indstiller mig rigtigt, som Kasper sagde, ikke noget i den retning, det er på en måde, at jeg fortsætter den dialektiske bevægelse, som vi hele tiden har været i, og igen, så at sige, sætter mine begreber på spil, og ser, hvordan kan de forandre sig nu? Har jeg nu? Hvad kan jeg gøre med det sprog, og den kultur, og den tradition, jeg har? Hvordan kan det nu omsættes, og formidles, og skabe en ny og bedre forståelse af hvad alting er i virkeligheden? Og der er netop metoden, som der er sådan et citat, der siger det meget godt her i, metoden er netop ikke den, og det kommer vi også tilbage til næste gang, at insistere på sin egen viden og sige, jamen jeg ved nu nok, hvad der er bedst. Eller metoden er ikke at sige, for eksempel det her med at være enig om at være uenig. Det er sådan noget, det ville Hegel, som han ikke kunne holde ud og høre på. Altså, og det ligger sådan også i det, vi diskuterede før, altså, at du mener nu, som du gør, og jeg mener, som jeg gør. Så er der jo ikke mere at sige om det. Som om vi havde hver vores viden, der var lukket inde i sådan en lille osteklokke, og så kan de sådan løbe imod hinanden sådan og sige klonk. Men vi kommer ikke længere, og det er en ekstremt uvidenskabelig og ufilosofisk måde at gebære sig på, ifølge Hegel, ikke? Fordi at vores viden er hele tiden udfoldet ud ved det andet og ud ved den anden, og det er kun igennem arbejdet med det, at den bliver til en egentlig viden. Ellers er det kun sådan en abstrakt forstandsmæssig viden. Og der er heller ikke nødvendigvis nogen progression i at være enige om at være uenige. Altså det er jo bare en det er jo netop som Kasper sagde, eller det modsatte af hvad Kasper siger, hos Hegel er det hele tiden bevægelse. Der er ingen bevægelse i at være enig om at være uenig. Det er præcis. Der skal man bare opretholde to positioner, og så kan man stå og slå bolde over til hinanden. Ja, det vil være to substanser, ja, der bare står og klonker mod hinanden, som du sagde, Henrik. Og det vil sige, at i det tilfælde har vi, der er næsten ikke engang noget subjekt på spil, hvilket man også kan formulere sådan helt nærmest i det almindelige sådan politiske sprog. Der er ikke noget politisk subjekt til stede. Altså, der er ikke nogen måde at mediere
de to substansværender, som står over for hinanden og bare støder imod hinanden, altså dumt på en eller anden måde, bare står ligesom to træer, der står og klapper mod hinanden i en storm. Altså, der er ikke nogen måde at begynde at mediere de to ting og tænke videre, og hvad skete der så, og hvad kunne vi så gøre dialektisk? Der er den der vittighed om lægen, der kommer ud fra operationsstuen, og så siger han til de pårørende, patientens tilstand er stabil, han er død. Og det er jo på en måde sådan en dialektisk betragtning, ikke? At hvis dialektikken er holdt op, så kan det godt være, altså er det fordi, så er vi holdt op med at tænke, og vi er i virkeligheden. Ja, Hegel taler tit om negativiteten som en slags noget godt, eller hvad man skal sige, som det, som er den måde, hvorpå subjektet og ånden, det er måden, hvorpå subjektet viser sig, kan man sige, og det er måden, hvorpå ånden udvikler sig. Og den der enige om at være uenige position, som, hvor man bare står og smider bolde over til hinanden, det er på en måde en meget, meget simpel negativitet, hvis der overhovedet er negativitet. Det er bare en frossen situation, hvor vi har to, hvor vi har en modstilling. Men det er sådan set først, der hvor der bliver tale om egentlig negativitet, det er der, hvor den, selve den modstilling begynder at brydes, og man siger, okay, jamen, den her modstilling, vi står i nu, du mener dit, jeg mener dit. Måske mener vi noget andet. Måske er det ikke de her positioner, vi egentlig står i, hvis vi bliver ved med at lige og se, hvad er det egentlig, du mener, og hvad er det, jeg mener. Okay, så begynder man allerede der at brydes, og på den måde er det negativt så i spil. Ja, præcis. Og så kunne man næsten sige, måske, at Hegel måske mere i virkeligheden hører med den dobbelte negation hører hjemme i den sidste version af den, vi gennemgik, at være uenig om at være uenig, fordi vi skal videre, så at sige. Og vi skal også videre, altså vi skal ikke bruge for meget mere tid. Må jeg ikke slutte af med? Nå, nej, du har et jeg har bare et citat, som egentlig siger meget godt noget af det, vi har diskuteret. Og det er på side 42 i teksten, hvor Hegel skriver sådan her. Metoden bliver derfor heller ikke anfægtet, når nogen hævder, at det ikke forholder sig, som vi siger, men på den og den måde, hvorefter man så kommer i tanker om diverse gængse forestillinger, der som veletablerede og gammelkendte sandheder fremføres og genfortælles, hvis man da ikke lige foretrækker, at de skal op med noget nyt, som man ikke er i tvivl om, stammer fra den indre anskuelses guddommelige skatkammer. Den slags modtagelse er typisk for den umiddelbare reaktion fra en viden, som præsenteres for noget ukendt. For man vil gerne bevare den frihed, som man finder i sin egen viden og indsigt, og man vil gerne bestyrke sin autoritet over for det fremmede, som er den skikkelse, som det, som man hører for første gang, har antaget. Desuden ser man ikke gerne, at nogen skulle tro, at man har lært noget nyt, og man vil helst slippe for den skam, som dette tydeligvis er. Ja. Sådan siger Hegel. Og skal vi lukke læseklubben for den gang? Ja, og det er også det. Og så give lektier for til næste gang. Og det er så fra side 43. I den resonerende fremgangsmåde er der to aspekter. Og så om til side 47. I realiteten har også den ikke-spekulative tænkning sin ret. Man kan sige, at i Hegel er det ikke sådan, at debatten fortsætter, hvor der bare står to substanser og bliver ved med at klonke mod hinanden, men dialektikken fortsætter. Så der fortsætter med at ske ligesom omvurderinger af, hvad det vil sige at være en bevidsthed, som forholder sig til verden og til andre. Og det er jo det, der er det smukke ved Hegels bog, som virkelig er, hvor mange sider er der? Altså der er 500-600 sider, hvor det sker i hver eneste sætning nærmest. Altså, og så har vi år i dansk politik, hvor der virkelig ikke sker andet, end at der bare er substans, der står og flapper mod hinanden. Altså det, her, prøv at læse Hegel, og bare læs den 3-4 sider. Altså der sker mere der, end der sker på fem år i dansk politik. Det vil jeg simpelthen, det må vi kunne vade med nogen om. Altså. Det kan vi godt vade om. Det er lidt interessant, hvordan man afgør vedmålet, men ja, vi kan helt sikkert tage det. Det kan være, vi kan få statsministeren med i et program. Ja, det kunne være smukt egentlig, ja. Men hun skal læse Hegel, hvis det er. Ja, ja, det er klart. Nej, men jeg tænker også, jeg vil gerne lige tilføje i forlængelse af det, Brian lige slutter af med her. Altså, jeg synes, der er nogle fine citater i det her lille tekststykke til i dag, hvor Hegel taler om, at dialektikken har en rytme. Og jeg tænkte, nu kan vi måske ligefrem få lov til at være lidt aktuelle, fordi i denne weekend løber Roskilde Festivalen, så vidt jeg ved, af stablen. Og så synes jeg, det kunne være fint for jer, der går over på Roskilde Festivalen og nyder det, at lige at tænke på, at dialektikken har faktisk også et beat. Og det, som, Hegel siger i stykket til i dag, det er, altså han taler om, at for eksempel det her med den indre antagelse,
eller den indre indsigt, det er på en måde, det er at stoppe beatet helt. Og så det, han kalder resonere, der vil han nok mene, sådan, det vil være dem, der sådan bare diskuterer fuldstændig for at diskutere og fyre alle diskussions, altså djævelens advokat og så videre, alle diskussionspositioner af med det samme, altså det går for hurtigt frem. Nej, det handler om, det er at finde dialektikens beat, det er at komme med på ånden, på åndens beat. Og det er at tage begrebets anstrengelse på sig, som han siger, og når man gør det, så vil man ikke bare bryde ind og afbryde rytmen, så lytter man til, hvordan begrebet udvikler sig. At gøre sig fri af sin egen indgriben i begrebernes immanente rytme, ikke at intervenere med en vilkårlig klogskab, som man har været sig andetsteds fra. En sådan tilbageholdenhed er selv et væsentligt moment i opmærksomheden på begrebet. Og det vil også sige, at det for eksempel at lytte til musik er også at tage del i ånden. Altså, det er ikke bare at lade sin krop hengive til rytmer, det er faktisk godt at tænke. Lige præcis, og det vil faktisk rigtigt være et forsvar så egentlig for den klassiske, eller det vil sige den rytmeløse musik. Det vil sige den rytmeløse sådan lige ved første øjekast. Altså hele Roskilde Festival er jo på en måde mere eller mindre en unga bunga fest. Altså måske lidt mere sofistikeret, og måske lidt mere hipsteragtig, og hvordan man nu kunne formulere det og så videre, men der er simpelthen bare et beat, som regel er ret substantielt, og i virkeligheden bare, altså 1, 2, 3, 4, bord og stol. Så en opsamling til Roskilde, undskyld, hvis jeg ødelægger den anden lille... Nej, jeg synes, det er rigtig godt. Men det er måske dialektikken, der arbejder nu. Altså nu når vi til negationen, at det vil være at prøve at tage alvorligt, at der også findes musik, som arbejder med begrebets anstrengelse. Der er musik, der rent faktisk prøver at tænke. Og tænkningen er ikke bare at have den der, nu kører det, nu er beatet sådan, at nu replicerer vi bon mots til hinanden, og det kan vi, fordi vi kender teksten, og vi har lært den udenad, og kan resonere på det der plan. Ping-pong. Ping-pong, bordtennisfilosofi. Altså, begrebets rytme vil være en helt anden i virkeligheden, hvor man overrasker hinanden, og hvor der opstår en anden form for rytme, altså et andet rum næsten. Og det tror jeg rent faktisk er noget af det, som man har glemt, at den store klassiske, altså kompositionsmusikken kan. Men det er en helt anden snak. Man skal anstrenge sig, med andre ord, siger Hegel. Ja, det var vist Læseklubben, for dengang den blev så alligevel længere, end vi havde regnet med. Men vi fik lige sagt ganske kort, altså side 43-47 til næste gang, er det, vi tager fat i. Vi skal lige have et lille afbræk, hvor vi går ind omkring vores faste punkt, nemlig Læseklubben, det døde ord, hvor vi for tiden læser Hegels, vi læser forordet til Hegels store værk, Åndens Fænomenologi, og vi er kommet dertil i Gyldendals oversættelse til siderne 43-47, det er dem, vi har læst til i dag. Og det, som vi har diskuteret de sidste par gange, det har været blandt andet den forfængelighed, der knytter sig til den viden, som vi går rundt umiddelbart og tror, at vi har. Det, som Hegel starter vores tekststykke i dag med at kalde for den resonerende fremgangsmåde. Og det, som han beskriver her i starten, det er den måde, som man på en måde i den her forfængelighed kan handle om, at man på en måde holder sig for god til at antage en ny viden, eller en, man kunne sige, en modsigelse eller en overraskelse i forhold til ens viden, som noget, der kan forandre selve begrebet for, hvad man troede ens viden handlede om. Man kunne nævne som et eksempel en anden anekdote. Storm P. skulle engang have besøgt Danmarks Akvarium og været meget interesseret i at se en udstilling af forskellige akvarier, eller ikke akvarier, men fisk fra hele verden, som var på udstilling på akvariet. Og han gik rundt og studerede dem alle sammen. På et tidspunkt kom han forbi et akvarium, hvor der stod et skilt, hvor der stod den egyptiske snabelfisk. Og den snabelfisk, den har en ret besynderligt udseende, men meget lang snabel af en slags. Og den overraskede Storm P. så meget, at han simpelthen bare gik lige forbi det her akvarie, kiggede væk og sagde, sådan en findes ikke i virkeligheden. Og på en måde minder det lidt om det begreb, om den her forfængelige opfattelse af viden, som Hegel beskriver her i starten af vores tekst, at man giver udtryk for... Det er en forfængelighed, der ikke blot giver udtryk for, at indholdet er forfængeligt, men at også selv denne indsigt er det. For indsigten er det negative, der ikke kan få øje på det positive i sig.
eftersom denne refleksion ikke selv omskaber sin negativitet til indhold, er den overhovedet ikke i sagen, men befinder sig altid hinsides denne. Refleksionen bilder sig derfor ind, at den med sin tomme påstand altid er noget længere end en indholdsmættet indsigt. Det som den måde at betragte noget nyt på, eller noget, der negerer den viden, man umiddelbart har, det kan meget vel være, som han har afvist den og nægte, at den har nogen relevans, og det er en form for forfængelighed, vil Hegel sige. Det han så går videre til, det er at diskutere, hvad det er, der sker i den spekulative tænkning, som han modsætter den her resonerende fremgangsmåde. Og i den spekulative tænkning, som vi også allerede har været inde på, der handler det om, at substansen selv er subjekt, og at forholdet mellem subjekt og prædikat, er det, som han taler meget om i dag, ikke er så adskilt og så hvad man siger, rigidt, som vi umiddelbart giver udtryk, eller har tendens til at tro. Ja, hvis vi skal tage et eksempel, så kunne man sige, at Peter er en mand, kunne være et subjekt-prædikatsudsagn, som vi i forskellige sammenhænge sagtens skulle blive udsat for, og som vi ville acceptere som både vidensformidlende og som rigtig og som på en eller anden måde meget uproblematisk. Altså, ja, Peter, det er ham derovre, han er en mand, og så er der egentlig ikke så meget mere at sige om det, og det virker på en eller anden måde også ufarligt. Altså, så kunne man måske blive lidt mere spidsfindig og sige noget i retningen af, at Gud er kærlighed, eller man kunne sige noget om, at i CERN har de produceret en Higgs-boson for nylig, eller observeret en, eller man kunne sige alt muligt, som kan kræve ret mange spidsfindige matematiske formler, eller alt muligt andet, men selve det, at noget er noget, altså alligevel en eller anden form for grundform, som vi bruger til at beskrive verden med, og den kan man have et meget umiddelbart forhold til, hvor man simpelthen bare accepterer, sådan er det, sådan fungerer det. Ja, og det så Hegel gør opmærksom på i teksten, det er, at så uskyldigt er forholdet faktisk ikke imellem subjektet og prædikatet. Altså, den måde, vi umiddelbart opfatter en sætning på, det er, at den for eksempel siger, at Peter er en mand, eller at månen er en grøn ost, eller hvad det nu måtte være, et eller andet. Vi forsøger at udtrykke en eller anden beskrivelse af noget, og tror, at vi på en måde har stabile begreber. Både et stabilt subjekt, kunne man sige, et hvilende subjekt, som han også kalder det, eller på den anden side et prædikat, som kan beskrive det her subjekt, og at de to ting, man siger, kan udholdes fra hinanden. Man tillægger prædikatet til subjektet og siger noget om det, men subjektet er så at sige stadigvæk den samme substans. Altså der er ikke sket nogen formidling imellem dem i egentlig forstand. Og den form for resonering siger Hegel er egentlig ikke den filosofiske, ikke den spekulative. Han kommer med et eksempel, hvor han nævner sætningen, vi har været hvad sagde du før, Rasmus, Gud er kærlighed, altså han kommer også med et eksempel selv her med, at han siger, i sætningen Gud er væren prædikatet, selvfølgelig. Dette prædikat besidder en substantiel betydning, som subjektet opløser sig i. Væren skal ikke her være prædikat, men væsen. Dermed ser det ud, som hørte Gud op med at være det, som han er i kraft af sin position i sætningen, nemlig det faste subjekt. Altså, det er som om, at i det man siger for eksempel, at Gud er væren, så tillægger man ikke bare Gud et prædikat. Og så man, hvis man sagde, at han var blå, eller gammel, eller ung, præcis, eller i den her hævngage. Sætning ser vi tydeligere det, som faktisk ligger i sætningen, når man betragter den filosofisk, at det er som om, siger han, at væren ikke bare skal være prædikat, men væsen, at på en måde Gud opløses i væren, fordi hvis man siger, at Gud er væren, så er det som om, at Gud bliver på en måde ikke alene bare ligestillet med væren, men at Gud er egentlig det samme som væren, og dermed ikke længere Gud i nogen bredere forstand end bare som det, der er. Hvis man stiller den her sætning op for sit indre blik, så kan man på en eller anden måde, hvis man bare holder dem sådan spatialt adskilt, de her tre ord, altså Gud er væren, så kan man meget fint se, hvad der sker, hvis man forestiller sig, at sådan normale sproglige omgange, hvor man bruger prædikater om subjekter, så hæfter man et eller andet prædikat på, altså Gud er væren i den forstand, så ville det betyde, at væren blev hæftet på Gud på en eller anden måde. Hvorimod det, der egentlig sker, som Hegel gør opmærksom på, det er, at Gud på en eller anden måde glider ned under æret, og forsvinder helt over på den anden side,
og bliver til noget, han ikke var, når man filosofisk spekulerer over, hvad det vil sige, at Gud er væren. Og det, som er pointen her, det er, at altså, vi oplever, når vi er rigtigt opmærksom på, hvad der foregår med sproget, at det smutter lidt rundt om hjørner med os. Det er ikke bare sådan, at vi bruger begreber om ting, eller begreber om andre begreber, og så passer verden sammen i et eller andet system, men at sproget selv snyder vores forhold til verden, hvis vi går det lidt efter i sømmene. Den franske filosof Jacques Lacan, psykoanalytiker og filosof, som vi også er meget glade for, har givet et meget fint eksempel på, hvad det her indebærer, eller noget lignende i hvert fald. En klassisk anekdote lyder noget i retning af, at en masochist og en sadist mødes, og så siger masochisten til sadisten, slå mig, slå mig, giv mig smerte, hvortil sadisten svarer, nej. Og pointen er, som Lacan nævner med det samme, efter at han har gengivet den her anekdote, at hvis det ikke havde været for sproget, så ville sadisten og masochistens møde være a match made in heaven. Altså, så ville det virkelig være helt perfekt. Den ene ville give smerte, og den anden ville modtage det, og begge ville få den fulde nydelse ud af det. Men netop fordi, at sproget er der, så kommer der en ubalance ind i det her forhold, som ellers ville være fuldstændig perfekt og symmetrisk. Der ville være en helt igennem perfekt symbiose mellem masochisten og sadisten, hvis ikke det lige var fordi, at de havde sprog, som på en eller anden måde kommer i vejen for deres virkelighedsforhold. Og det er lidt det samme, der sker med den filosofiske sætning, som Hegel beder os om at være opmærksom på her. Altså at sproget på en eller anden måde forvrider virkeligheden. Forvrider substansen, forvrider guden, eller forvrider Peter, hvis vi siger, at Peter er en mand. Man kan også sige, at Peter er en mand på en sådan måde, at det lyder som om, han er en rigtig mand. Man kan også sige, at han er en mand, sådan at han er ikke andet end mand. Altså, så sproget på den her måde har den her negativitet i sig, og det er den negativitet, som Hegel er ude på at opspore, at det vrider rundt med vores virkelighed, når vi taler. Ja, og at sproget så dermed netop heller ikke er det, som vi egentlig zunächst und zumeist går og tror, at det er, når vi bare bruger sproget til at sige for eksempel, at der står et glas på bordet, eller at bogen falder ned. Altså vi tror, at sproget kan bruges på den måde, at man kan opstille en sætning med en dom, og man kan tillægge prædikater til subjekter, og man kan beskrive, og man kan klargøre osv., som om, at der i hele den proces egentlig ikke sker noget væsentligt med sproget, at sproget stadigvæk består af bestanddele, som kan på en måde, man kunne næsten sige, stables oven på hinanden. Og det, som Hegel siger, det er, at netop på en måde sproget faktisk snyder os, og hele tiden gør mere, end vi er klar over, og dermed hele tiden også forandrer sig, og hele tiden udvikler sig, kunne man sige, og hele tiden forudsætter mere, og det er den, kan man sige, på en måde er det hele den forudsætning, som hele værket her skal arbejde igennem, så når vi først til sidst, hvis vi kom så langt nogensinde, vil kunne indse, at den hele gennemgang af alt, hvad vi forudsætter og må forstå for at komme frem til den egentlige forståelse af, hvad vi faktisk allerede siger, den er en utrolig lang vej. Han siger hen imod slutningen af vores tekst i dag, der siger han sådan her, netop fordi, og vi snakkede om den filosofiske sætning før, så nævnte Rasmus, ikke? Netop fordi den filosofiske sætning er en sætning, vækker den en forventning om, at forholdet mellem subjektet og prædikatet er som sædvanligt, og at man forholder sig til viden, som man plejer. Men det er en opfattelse og en mening, som det filosofiske indhold tager livet af. Meningen erfarer, at der mentes noget andet, end den mente, og denne korrektion af dens mening tvinger vores viden til at vende tilbage til sætningen og forstå den på en anden måde. Og vi skal lige tilføje måske, at vi er blevet gjort opmærksom på af en meget begavet studerende, Søren Mau, at den her sætning er faktisk forkert oversat i Gyldendals ellers udmærket oversættelse. Der står, netop fordi den filosofiske sætning er filosofisk, vækker den forventning om. Men det skal faktisk være selvfølgelig netop den, fordi den filosofiske sætning er en sætning, vækker den en forventning om, at forholdet er ligesom vi plejer, at forholdet er ligesom det plejer. Og det er den filosofiske sætning, den viser os, at vores viden må ændre sig. Ja, det er både, hvad det hedder,
sige, det som sætningen gør, men det er også det som at det filosofiske projekt på en eller anden måde, at lægge mærke til, hvad der sker, når sproget løber om hjørner med os. Vær opmærksom på, hvordan vi selv forandrer os, når vi giver os til at tale, som for eksempel sadisten og masochisten er tvungne til på en eller anden måde. Altså det er jo det rette svar, som sadisten giver. Og på en eller anden måde, så kommer der også en ret nydelse ud af det hos masochistens side, når han får at vide, at der er nej. Men alligevel, så er det ikke på samme uskyldige eller ligefremme eller vellykkede måde, at de to mødes og deles om deres nydelse. Og vi kan måske slutte læseklubben med netop det, at vende tilbage til sætningen igen, eller til at forstå sin viden på en anden måde. Det er det, som filosofien, kunne man sige, forlanger af os. Det, som filosofien beder os om, det er på en måde at se lige igen på, hvad det var, du sagde. Se lige igen på, hvad det er, sproget gør. Se lige igen på, hvordan tænkning overhovedet fungerer. Og der er et meget, egentlig meget flot citat, som Hegel kommer med i hen imod slutningen også, lige før det, vi læste op før, hvor han netop siger, at det, som filosofi handler om, det, som den kræver af os, det er lige præcis, at vi læser teksten to gange. Og det er på en måde også et meget godt motto for vores læseklub her, ikke? At på en måde er det ikke nok at læse teksten en gang. Altså man skal tilbage til det, og bagefter vil man så faktisk se, at ordene betød noget andet, end det, vi troede, de betød i første omgang. Han siger sådan her: denne uvante hæmning er i vidt omfang kilde til de klager over, altså det er en besværlighed, kunne man sige, som ligger i det med Gud og væren og subjekt og prædikat, som vi har snakket lidt om. Denne uvante hæmning er i vidt omfang kilde til de klager over filosofiske skrifters uforståelighed, som man hører fra individer, der i øvrigt er i besiddelse af de dannelsesmæssige forudsætninger. Her ser vi baggrunden for en ganske bestemt bebrejdelse, som man ofte gør mod sådanne skrifter, at det hyppigt er nødvendigt at læse dem mere end én gang, før de bliver begribelige. Det er en bebrejdelse, der fremføres, som indebar den noget utilbørligt og definitivt. Skulle den vise sig at være rigtig, er der ikke mere at tale om. Af ovenstående fremgår, hvad man skal mene om synspunktet. Og det var det, vi nåede om foråret til Fenomenologi des Geistes i den her omgang. Vores lektier for til næste gang. Vores lektier til næste gang er fra side 47, hvor vi kom til sætningen, der starter: i realiteten har også den ikke-spekulative tænkning sin ret. Og så om til side 51, hvor der står: hvis nu nogen fandt på at spørge efter videnskabens kongevej. Du lytter til Center for Vild Analyse. Vi sidder i Ljubljana i Slovenien, og nu skal vi til vores faste indslag, Læseklubben, hvor vi for tiden stadigvæk læser Hegels Fænomenologi des Geistes, Åndens Fænomenologi, nærmere bestemt forordet til dette berygtede, vanvittige og meget, meget fascinerende filosofiske storværk, Åndens Fænomenologi. Ja, og vores tekststykke i dag, kunne man sige, er jo på en måde sådan et rigtigt forord, et forordsstykke, som handler meget om, hvad filosofi er, og hvad det er for en filosofi, Hegel ser sig som en del af, eller måske først og fremmest som en modstander af, forskellige typer af måder at filosofere på i samtiden, som han mener er udtryk for en alt for begrænset opfattelse af nogle af de ting, vi har snakket om, altså hvad sprog er, hvad viden er, og hvordan mennesket gør brug af sin fornuft i en måde, der udvikler vores viden, i stedet for bare at manifestere det, som vi tror, vi ved på forhånd, kunne man sige. Og vi har diskuteret nogle gange efterhånden den der berømte sentens, altså at substansen er subjekt. Han siger her i vores tekststykke i dag, der siger han også på side 48, der udtrykker han også, at det også handler om at forstå, at det, der er sandt i det væsentlige, er subjekt. Og det er umiddelbart måske lidt kringlet, ligesom meget af det er, men altså, han siger i sætningen lige efter: som sådan er det sande kun den dialektiske bevægelse, denne sig selv frembringende gang, der tager udgangspunkt i sig selv og vender tilbage i sig selv. Så det sande, som filosofien selvfølgelig handler om, det er ikke noget, der er givet på forhånd. Det er ikke noget, man kan have en intuitiv opfattelse af. Det er kun noget, der kan både gribes, men i det hele taget kun udvikles, kun være i en dialektisk bevægelse. Det vil sige, at det sande er det, der sker, når man bevæger sig fra
ens første, kan man sige, mere umiddelbare opfattelse af, hvordan tingene hænger sammen. Og så igennem omvendingen, modsætningen af det, man umiddelbart troede i forhold til den måde, som tingene viser sig på, og hvilken logik, der ligger i de begreber, man bruger, når frem til en hvad kan man sige, dels en mere fyldestgørende, men også en omvendt, en udviklet, en ophævet forståelse. Ja, altså hvis vi tager det eksempel, som vi indledte med, hvor Slavoj Žižek opdelte, hvad der er Balkan, altså så den forkerte forestilling, både om hvad der er Balkan, men også om hvad der er sandhed, vil være sådan et eller andet forestilling om, at hvis man bare rejser langt nok, eller gør sin undersøgelse godt nok, så kommer man til sidst hen til det sande, eller i den her sammenhæng, det sande Balkan. Altså, så det der sådan set hver gang er fejlen, når østrigerne forestiller sig, at Balkan, det er det, der starter lige på den anden side af grænsen til Slovenien, og slovenerne forestiller sig, at Balkan er det, der starter lige på den anden side af grænsen til Kroatien, og kroaterne forestiller sig, at Balkan er det, der starter lige på den anden side af grænsen til Serbien, og så videre, og så videre. Det er lige præcis, at man har sådan en forestilling om, at sandheden, det er sådan et eller andet, man til sidst når frem til, når man har, så har man grebet den, så har man fået den, så sidder den fast der. Som om det var en dims, man kunne gå langt nok ind i et hus. Undskyld, og hente. Og det, der er sandheden om Balkan, altså den sandheden om den forestilling om Balkan, som giver sig til udtryk her, det er lige præcis denne fremadskriden selv. Altså det er lige præcis denne, at det er altid de andre, der er Balkan. Det er sådan set bare det, der er sandheden om vores forestilling om Balkan, om hvordan Balkan bliver italesat og forstået og politiseret. Og det er det, der giver den her voldsomme vold, som vi har været vidne til for. Ja, lige præcis, og konsekvensen er faktisk, at Balkan netop er et ideologisk begreb, som man siger, vi alle sammen tager del i, som rummer hele den her udvikling eller dialektik. Det er ikke et bestemt synspunkt, som enten slovenerne eller østrigerne eller kroaterne eller bosnierne har ret i, men det er en måde, hvorpå vores forventning om Balkan allerede er indskrevet i, hvad vi overhovedet opfatter som den anden eller de andre, eller den måde, de andre opfører sig på. Så det var noget om, kan man sige, om sandheden, og så er der så en række sådan mere ret mundre passager faktisk om, hvordan Hegel opfatter forskellige andre måder, der filosoferes på i hans samtid. Og han kritiserer både, kan man sige, den digter, han, vi har snakket også om den resonerende metode, som han har nævnt, men han er på en måde, synes han, det er endnu værre med den metode, som ikke vil benytte sig af forstanden og af opdelinger, som godt kan være for stive osv., men hvis man bare kaster sig ud i sådan en romantisk spekulation og poesi, så kan det også gå helt galt. Og føleri. Altså han er ret fin i sine formuleringer her omkring. Han er ikke meget til overs for den der stive resonerende, som ville være den, der på en eller anden måde accepterede forestillingen om, at hvis vi nu bare giver grunde nok, så kan vi til sidst finde ud af, for eksempel, hvad der er det rigtige Balkan. Okay, hvis vi finder ud af grunde nok, så var det serberne, det viste sig at være, der var det rigtige Balkan, eller hvad man nu ellers kunne sige, hvis så kan man ligesom til sidst finde den stabile grund. Det vil være den resonerende fornuft, den der som tror, at der er en sagens kerne, og det handler bare om at skære groft nok af, indtil man kommer ind til den, og så kan man vide, hvad det er. Det eneste, der er endnu værre end det, det er den, der ikke vil resonere. og det vil så lige præcis sige, de mere romantiserende, poetiserende, følende, umiddelbare, skuende, sværmeriske tankestrømninger, som han også finder i sin samtid. Og det, som han så siger, Hegel, der er filosofiens opgave, eller man kunne sige åndsvidenskabernes opgave, måske hvis man svinger sig lidt op, det er at på en måde at gennemgå, danne sig hele feltet, at bearbejde, tage begrebets anstrengelse på sig, som vi har snakket om, ikke? Men så derigennem netop hele tiden bearbejde, udvikle, omforme, genskabe sin viden, og dermed nå frem til en sandere måde at tænke på, kunne man måske sige. Og den her måde modstiller han så igen, hvis vi går tilbage lidt til det, han så kalder en sund fornuft, herom i modslutningen af vores tekst, som han også er virkelig utilpas ved.
utilfreds med. Han siger, det som også er en almindelig måde at se på filosofi på, i stedet for den lange dannelsesrejse frem mod en egentlig filosofi, hvor under ånden erhverver sig sin viden, en rejse så rig som den er dyb, tilbyder man os nu en umiddelbar guddommelig åbenbaring, eller man stikker os en sund fornuft, der hverken beskæftiger sig med andre former for viden, eller egentlig har interesse i at filosofere og danne sig. Et surrogat, som man derpå berømmer, som lige så gyldig en ekvivalent, som chicorie er for kaffe. Så det, som han siger, det er i virkeligheden, at en surrogatfilosofi, det vil være sådan en, der baserer sig på det, som visse af vores nutidige kolleger siger, intuitively we would say, og så uden at antyde med sproget, hvor de befinder sig hen i verden, men altså som baserer sig på sådan en slags common sense filosofi, der siger, at vi har et sprog, vi har nogle begreber, som vi egentlig godt ved, hvad det betyder, og det gælder om, det er på en eller anden måde at systematisere dem og nå frem til nogle beskrivelser af, hvad der gælder for dem, for at de kan være sådan, som de er, hvor langt vi kan strække dem, hvor langt vi kan nå med dem. Men det, der grundlæggende karakteriserer os, det er, at vi kan basere os på en eller anden form for menneskelig sund fornuft, som ofte i sidste instans bliver det også for eksempel moralsk, vi kan forlade os på, og det kan Hegel ikke fordrage, det er det værste overhovedet. Eller, det er alt sammen det værste. Alle de her forskellige måder at gøre det på, som ikke er hans egen. Det er det værste overhovedet, de bortset fra alle de andre, som er helt anderledes, men som også virkelig er meget værd. Skal vi slutte med det? Eller har du... Ja, det allersidste sted, simpelthen, i vores tekst, vores lektier til i dag, som faktisk netop knytter an til vores tema i dag, og det her med... I virkeligheden det partikulære over for det universelle, hvor Hegel, og han tager fat i den type af tænkning også, som Rasmus var inde på før, den som for eksempel forlader sig på vores følelser, og på og man kunne sige, det ligger lige forlængelse af det, at vores følelser er meget forskellige. Altså at, meget kulturelt betinget, altså der er jo nogen, der er kulturelt disponeret for at godt kunne lide at spise ting, som vi andre ikke bryder os om at spise, og hele den her forestilling om, at sådan noget, det er ligesom noget, man skal enten være lidt skeptisk over for, eller måske bare tage ind og være åben over for, eller uanset hvordan man så inden for drejet en tænkning, der ligesom tager udgangspunkt i, at der er et eller andet, som man sådan har som sit partikulære fællesskabs kendetegn, og det er noget, som ligger meget dybt i mennesker, og det skal man ikke pille alt for meget ved. Altså, så ender man i de her føleris tankestrømninger, som vi kun kan give Hegel ret i, er rædselsfulde. Og netop her kendetegner det også Hegel, altså, der får vi også meget klart udtryk for, at Hegel simpelthen er en moderne tænker i den helt, hvad man siger, ligefrem forstand, at han tror på oplysning, på fornuft og på et universelt menneskeligt projekt. Og så kan man så diskutere i lang tid, hvad det består i, men han slutter teksten til i dag netop med at sige sådan her: for det ligger i den menneskelige natur at bane vej for en overenskomst med andre. Den menneskelige natur eksisterer alene, når et bevidsthedsmæssigt fællesskab er bragt til veje. Det umenneskelige, det dyriske, består på sin side i at blive stående i følelsen og kun være i stand til at meddele sig via denne. Ja, det var hvad vi havde for læseklubben i denne omgang. Og nu er vi faktisk ved at være nået så langt i foråret til Åndens Fænomenologi, at de lektier, vi skal give for til næste gang, er fra side 51. Hvis nu nogen fandt på at spørge efter videnskabens kongevej, skriver Hegel, og så resten af foråret ned til side 53 nederst. Men lad os komme i lag med Hegel. Det er som sagt sidste omgang med Hegels forord. Ja, foråret til Åndens Fænomenologi, som vi har beskæftiget os med de sidste mange gange her i Center for Vild Analyse. Og det stykke, som vi læser i dag, det er altså stykket fra side 51 i Gyldendals udgave, der sted, hvor Hegel skriver: hvis nu nogen fandt på at spørge efter videnskabens kongevej, og så simpelthen foråret ud. Og det er tre små sider, som vi skal gennemgå. Måske en lille bemærkning. Vi er stadigvæk på Ljubljanas stadion til kamp mellem Tromsø og Ljubljana, og stillingen er stadigvæk 0-0.
Men altså, Hegel indleder tekststykket i dag med at sige, hvis nogen nu fandt på at spørge efter videnskabens kongevej, kunne man ikke pege på nogen mere bekvem end den, der forlader sig på den sunde fornuft. Og det er ligesom det tema, som vi også berørte sidste gang, og som har sådan ligesom Hegels store opmærksomhed her i slutningen af foråret. Altså, hvad skal man gøre med videnskaben? Hvordan bedriver man bedst videnskab? Hvilke veje har vi til det? Og der er forskellige muligheder, som Hegel ser i sin samtid, og som ikke er så forbandet langt fra dem, som vi også kender i dag. Altså, der er forestillingen om den almindelige sunde fornuft. Man behøver ikke at tænke specielt meget over det videnskabelige. Man har sine metoder, og det skal man ikke rode op i. Man har sine umiddelbare forestillinger, og de plejer som regel ikke at blive udfordret specielt meget af den almindelige sunde fornuft. Den bygger trods alt på sådanne almindelige umiddelbare forestillinger. Og sådan kan man egentlig bedrive videnskab, som man beskriver det. Man kan følge lidt med i de filosofiske fagtidsskrifter, man kan følge lidt med i diverse oversigter på de seneste værker, og så vil man være ganske dygtig til at diskutere den videnskab, der nu engang foregår. Det er faktisk meget fint beskrevet, og det rammer også meget fint den måde, som ligesom synes at være den kommelefone måde at bedrive videnskab på i dag. Altså, vi skal sørge for at få skrevet de artikler til de fine internationale fagtidsskrifter, som der nu måtte være, følge med i dem, læse oversigterne, holde øje med anmeldelserne, vide, hvad der foregår rundt omkring, og så ellers så følge de slagne gange, som vi nu engang har. Hegel beskriver det som, at det der er som at vandre af videnskabens almandsvej i Slåbrok. Og det synes vi egentlig er en rigtig, rigtig fin beskrivelse. Ja, det, som vi vender tilbage til også senere, så kunne man måske også finde nogle tegn, ligesom man kan finde meget af det, som Hegel kritiserer i sin egen samtid, om noget, som man også kunne genfinde i vores samtid. Altså, han går virkelig grin med det med, at man kan komme rundt i den her Slåbrok og bare orientere sig i nogle oversigtsartikler, læse anmeldelserne af bøgerne, i stedet for at læse bøgerne selv. Altså, der er jo ikke nogen, der gider at læse en bog længere. Det kan ikke betale sig simpelthen, hvis man bare kan læse anmeldelsen, og så konversere, når man skal ud og netværke i forskellige sammenhæng om, hvad den bog handler om, så ved man stort set, hvad man skal sige om det. Og det ligger selvfølgelig meget i modstrid med Hegels egen opfattelse, og det, som vi har diskuteret især de sidste par gange med, hvordan Hegels filosofiske projekt, man kan sige, fra start til slut er systematisk. Og det er det, der først og fremmest, kan man sige, kendetegner hele den periode, som måske startede med Immanuel Kant, og som Hegel var, vil mange nok sige, en slags kulmination på, at alle elementer af vores viden skal sættes ind i en systematisk sammenhæng, og den dannelse, som det kræver at blive filosof eller blive videnskabsmand, det er at på en måde dels erkende det område, som man beskæftiger sig med, dets systematiske sammenhæng med helheden, og dels på en måde også have et forhold, kan man sige, til helheden selv, og især selvfølgelig, hvis man er filosof, hvor den absolutte viden først tilvejebringes, når den her viden reflekterer om sin egen position. Ja, hvis vi sådan skal sætte det endelig på begreb, hvad det er, der ligesom udgør den radikale forskel på Hegel og det, som er vores tema i dag, nemlig all-inclusive-temaet, som vi altså er taget på stadion for at diskutere Hegel for at ligesom prøve af, kan man sige, så er det, at all-inclusive, det betyder simpelthen bare, at man tager alt, og så samler man det. Samle det i en beholder, eller i en rationalitetsform, eller i måske en dream-model, eller den, som Finansministeriet stadigvæk arbejder med derhjemme. Man kan bruge alle mulige modeller for, hvordan det her foregår, men selve den forestilling om, at der er en stor beholder, som vi kan samle det hele i, det er sådan set all-inclusive-ideen. Og det, som gør, at Hegel radikalt adskiller sig fra den her tanke, det er faktisk meget småt og meget simpelt. Det er simpelthen bare den simple påpegning, at hvis man virkelig skal være all-inclusive, så bliver man nødt til at tænke beholderen med i det, der er inde i beholderen. Altså, hvis man skal have alt ind i en beholder, så bliver beholderen også nødt til at være i hvert fald begrebsligt forståelig inden for rammerne af sig selv. Og det er lige præcis den manøvre, som all-inclusive-fænomenet, sådan som vi betragter det, ikke rigtig formår at gøre. Altså her, der er, som sagt, så finder man på den udmærkede idé at samle et ministerium, og når jamen, det er et ministerium som alle andre, så lad os da bare plukke en masse forskellige emner ind under, det vil altså dannelse, kultur, videnskab og sport. Altså, og
det, som er den hegelske manøvre på sådan en idé om, det er, hvad vil det så overhovedet sige at have et ministerium? Hvad er det for en tænkning, der udfolder sig ved det ministerielle i den her sammenhæng? Og det bliver nødt til at blive tænkt med, for at man kan være, som Hegel siger, tro mod forestillingen om, at det sande for alvor er helet. Altså, der er en lille smule snyd på færre altid, når man får de her all-inclusive-fænomener præsenteret. Man værer sig altid fra at tænke formen for inklusionen med i det, der er inkluderet. Og hvis der er noget, der også ligger i, hvad kan man sige, både i Hegels position her i foråret, og også i Hegels filosofiske og politiske position i det hele taget, og som han også er blevet kritiseret meget voldsomt for, så er det, kunne man sige, hans opgør eller modstand mod den rene individualisme, som han også har i foråret her, hen imod slutningen. Hvor det, som man kunne sige, i modsætning til, som Rasmus lige har snakket om, at, hvad kan man sige, en systematisk tænkning eller kulturel tænkning handler om, nemlig at tænke alting i dets indre sammenhæng, i forhold til den logik, som gør sig gældende imellem forskellige fænomener i forskellige områder, så er den ekstreme fokus på det individuelle netop en måde at tænke på, der fremmer det at se tingene som en slags håb eller stak af alle af forskellige muligheder, hvor man kan vælge A eller B eller C efter individets egne præferencer, i stedet for efter nogen som helst objektiv målestok. Og der er det jo selvfølgelig meget passende, at vi befinder os på et fodboldstadion. For er der noget, man holder af at snakke om, når man snakker om fodbold, så er det individualisterne. Hvem er verdens bedste fodboldspillere? Er det Lionel Messi, eller er det Cristiano Ronaldo, eller er det måske for øjeblikket Andrea Pirlo? Jeg tror ikke, det er nogen af dem, vi er vidne til på stadion i dag, men det er sådan set også lige meget, fordi det, som fodbold trods alt er, og uanset hvor dygtig Lionel Messi og company så end er, så har de altså brug for i hvert fald 10 andre spillere. Måske kan de nøjes med 9 på en god dag, men en stak andre spillere, som spiller fodbold sammen, for at det fungerer. Lad os endelig trække på Morten Olsens visdom her, som insisterer på at blive ved med at stemme på Xavi, altså Lionel Messis holdkammerat fra Barcelona, som den, der er den bedste spiller i verden nu. Og det er netop fordi, at han er den, der formår at være en del af et hold. Altså, det er ham, som mere end noget andet, mere end nogen anden, formår at være samlingspunktet for et helt hold på Barcelonas fodboldhold. Så selve denne tanke om, at altså hvis man samlede de her fantastiske stjerner, de store individualister igen og igen, så ville man få et vidunderligt fodboldhold. Og det er flere gange blevet forsøgt, og det plejer som regel at gå galt. Altså det der virkelig skal til for, at noget fungerer, det er lige præcis en helhed, som fungerer sammen, som formår at spille sammen. Så en lille bemærkning fra fodboldens verden, som Hegel måske ville kunne se en pointe i. Og Hegel slutter så på en måde, man kunne sige, først en lille smule vredladent ved at kritisere, som man siger, det publikum, der ikke kan stille noget op med det, som for eksempel filosofen kommer med. Og så siger han, at det publikum i virkeligheden ikke er det afgørende, det er ikke det væsentlige publikum, fordi publikum kan meget vel være et, som først viser sig langsigtet, eller over, som tager værket, eller som tager tænkningen til sig på en måde, som ikke bare er den umiddelbare tilbøjelighed, som et hvert individ har over for, hvad der er spændende og hvad der er underholdende, men som kræver sit arbejde, og simpelthen på en måde virker i os og igennem vores samtid, uden at vi måske i første omgang selv helt opmærksom på det, men alligevel efterhånden vinder det indpas, og vi lærer at påskynde det, kunne man næsten sige. Så man kunne sige, god tænkning og god videnskab, god kultur tager tid, ifølge Hegel. Det er en anden meget afgørende pointe. Og så slutter han faktisk med en mere optimistisk note, hvor han siger, at det er faktisk som om, at netop den tid, som vi snakker om med den systematiske tænkning med Kant og Fichte og Schelling og Hegel, er en tid, hvor det individuelle ikke længere, siger han, er helt så meget i højsædet, som det måske har været før, blandt andet på grund af den her måde at tænke på, som han selv er med til at fremme. Der var lige en lidt større chance til Tromsø, kan vi lige indføre her. Og man kunne måske sige, at den måde, som Hegel tænkte forholdet mellem individ og fællesskab, nok ikke
mange vil ikke være helt så optimistiske omkring det spørgsmål i dag som på Hegels tid. Men han slutter med at sige i det sidste afsnit, der starter afsnittet, i øvrigt er det en tid, hvor ånden i sin almenhed har vundet betydelig styrke, og hvor det individuelle, meget passende, er blevet tilsvarende betydningsløst. Ydermere er det en tid, hvor ånden fastholder det fulde omfang af den rigdom, den har dannet sig, og gør krav på den. I en sådan tid må den andel af den samlede arbejde, der tilfalder den enkelte, nødvendigvis være af uhyre ringe omfang. Altså gør den enkelte vælge at glemme sig selv, således som det også påbydes os af videnskabens natur. Enhver skal naturligvis gøre og blive, hvad han nu evner og formår, men vi må forvente mindre af den enkelte og stille færre krav til ham, ligesom han på sin side må forvente og forlange mindre af sig selv. Og især de sidste par strofer her, han har sagt, det er jo virkelig nogen, som man hører i dag, så tænker, det var sgu godt nok mærkeligt. Altså er det ikke lige præcis det modsatte, Thomas Blachman har lært os? Enhver skal stole mere på sig selv, enhver skal forlange mere af sig selv, og enhver skal forlange mere af verden, enhver skal kræve at få det bedste og blive til det bedste, man kan blive osv. Hegel tænker det helt anderledes. Han tænker, at en vis ydmyghed simpelthen er det centrale, som både filosofien, som videnskaben, men som vi også som borgere i almindelighed simpelthen bliver nødt til at blive bedre til at se på verden med og se på os selv med. Selv at indtage en mindre fremtrædende plads, i virkeligheden også i vores eget liv, kunne man sige, end det, som er vores umiddelbare tilbøjeligheder og interesse. Og her har vi jo så som sagt altså det, hvor Hegel virkelig er blevet kritiseret. Vores egen Søren Kierkegaard var jo en af dem, der gjorde meget grin med Hegel og sagde, at i Hegels system er der ikke plads til hin enkelte, altså til det enkelte subjekt. Hegel bygger et kæmpe palads af begrebslogik, men han tager selv som individ bolig i hundehuset. Og det, på en måde det er sjovt nok, at lige præcis her er det næsten som om Hegel faktisk vil sige, ja, det har du på en måde ret i. Det er på en måde på tide, at individet tænker lidt mindre på, hvad der er det sande for individet, og lidt mere på, hvad der skal til for at danne det, hvad der skal til for at, hvad kan man sige, bidrage til den større helhedsforståelse, som vi alle sammen ikke desto mindre alligevel indgår i. Altså, hvis man skulle nævne en anden klassisk kritiker af Hegel, så ville det måske være filosofen og videnskabsteoretikeren Karl Popper, som jo virkelig ville være forfærdet over at høre den slags ting. Altså forestillingen om, at individet skal opgive sig selv for helheden osv. Og Karl Poppers, vi er lige vidne til et frispark, og det er nu taget. Karl Poppers kritik går simpelthen på, at det der er det sted, hvor Hegels filosofi, ligesom så mange andre store filosofier i historien, bliver totalitære. Altså, de bliver til forudanelser om de store politiske rædsler, som vi var vidne til i det 20. århundrede, og for alt i verden må vi undgå at komme ind på disse farlige tanker om, at individet skal tage lidt mindre, tage sig selv lidt mindre alvorligt og tænke mere i termer af helheden. Det, som vi nok bliver nødt til at anføre imod Karl Popper og for Hegel i den her sammenhæng, er jo lige præcis, at helheden, den slipper vi altså ikke af med. Vi slipper ikke af med helheder. Det, vi kan vælge mellem, det er sådan set bare forskellige måder at tænke helheden på. Og hvis vi i dagens program snakker om det her fænomen, som hedder all inclusive, og gør det op imod Hegel, altså, så har vi sådan ligesom to forskellige måder, hvorpå man kan forholde sig til helheden på, og den slipper man ikke af med. Men det bliver tit og ofte den ene af de to, som man kan vælge mellem, og desværre må vi nok sige, at det er all inclusive fænomenet, som synes at have overhånd nu. Altså, hvis vi samler alt sammen over en, under en læst, samler alting i en beholder, jamen så er det også en måde at tænke helheden på. Ministeriet for videnskab, kultur, sport, dannelse og uddannelse, og hvad det ellers er også en måde at tænke helheder på. Det er bare en markant dårligere variant end den hegelske, men det er så den, som vi har valgt os. Og så bare lige for at slutte med også en anden måde at, kan man sige, slutte op om Hegel på. Selvom vi i Center for Vild Analyse, som nogen vil være bekendt, holder meget af Søren Kierkegaard, så nu var der en stor chance til Ljubljana. De reklamerede for straffespark, men det blev ikke til noget. Selvom vi holder meget af Kierkegaard i Center for Vild Analyse, så er der faktisk i den måde, som Hegel formulerer sig på her, synes vi, en meget fin måde at
at understrege, at nogle gange er det ikke så vigtigt, hvad individet selv mener og tænker og tror. Nogle gange er det måske vigtigere at forsøge at se sit eget bidrag som noget, der bidrager til en større sammenhæng, en større mening, og ikke nødvendigvis noget, der tilfredsstiller ens egen umiddelbare interesser. Når vi i Center for Vild Analyse for eksempel ikke gør et stort nummer ud af, hvem vi er og hvad vi hedder, så er det ikke så meget, fordi vi nødvendigvis principielt set vil være anonyme, men det er mere fordi, at vi egentlig gerne vil understrege det, at lige præcis det, der mangler i dag, en af de store mangler i vores tids både filosofiske og politiske tænkning, det er sådan set bare det at kunne tænke sig selv som del af et fællesskab. Som del af et fællesskab, hvor man så at sige bidrager som en af de andre, eller som enhver anden, men ikke nødvendigvis som en unik stemme, der har sit helt eget personlige perspektiv på, hvordan tingene hænger sammen. Måske var det mere interessant, hvad vi hver især kan gøre for at bidrage til sandheden. Ja, måske var det endda interessant at se, hvad fællesskabet som sådan kan tænke, mens individet måske tager en pause. Vi skal lige sige, at der er blevet delt et gult kort ud til en slovensk spiller for et øjeblik siden, og derfor hører vi den bemærkning i højtalerne. Men jeg tror, at dette var vores læseklub for denne gang. Vi er kommet til enden af foråret til Hegels fænomenologi, des Geistes, åndens fænomenologi. Vi håber, I har nyt at være med. Og vi skal sige, at i næste uge, der har vi en lille ekstra lækkerbisken til jer i denne anledning, nemlig et interview med den slovenske filosof Mladen Dolar, som er en meget belæst herre, som har brugt rigtig mange år af sit liv på simpelthen at læse den her bog, som vi har beskæftiget os med, og han ham har vi altså interviewet og bondet det der interview, og det vil I få mulighed for at høre i næste uge om det, som vi har snakket om i læseklubben de sidste par uger, altså Hegels åndens fænomenologi. Så en runde mere med Hegel i sin helhed i næste uge, og dermed vil vi så vende tilbage til denne uges tema, som er All Inclusive.